Goddag, goddag og velkommen til DM i senior atletik indendørs her direkte fra Spar Nord Arena i Skive. Vi har netop lige fået sat en 1500 meter i start for kvinderne og skal nu her de næste par timer følge en masse konkurrencer direkte fra Skive i Spar Nord Arena. Det er 11. DM i træk Skive er arrangør for, og som sagt kommer vi direkte ind i en 1500 lige nu. Her ser vi Anna Mark Helve, Anne Holm, Sofie Søfeldt, Anne-Sofie Rasmussen og Camilla Grøndal. Line Schultz skulle også have været med og var en af favoritterne, men er desværre blevet syg, så har derfor meldt afbud. Men vi er i gang, og Sofie Søfeldt og Anna Mark Helve, begge to fra Sparta, har lagt sig i fronten her. På tredjepladsen er det Anne Holm, som egentlig stiller op for Ganløse Tricenter. Hun var til junior-VM sidste år, hvor hun blev den bedste dansker på en flot 12. plads. Sofie Søfeldt, som ligger og trækker lige nu, var afsted med til Europacup Cross for nyligt, hvor Spartas hold fik en flot sølvmedalje. På samme hold var Anna Mark Helve, som ligger i anden position, også med, og hun genvandt sit for anden år i træk, der vandt hun Europacup Cross. Og så samtidig fik hold sølv. Hun er også U18 guldvinder i 2016 på forhindring, og i VM i U18, der blev hun nummer 4, kun overgået af afrikanerne. Så det er altså nogle rigtig, rigtig stærke løbere, vi har i gang. Det er også nogle meget unge løbere. De er fra de tre i front, der får henholdsvis årgangen 2000 og 1999, så det er nogle unge, vi har afsted her fra start. Vi er jo som sagt til et indendørs atletik DM, og der skal vi lige gøre opmærksom på, i modsætning til udendørs, så er banen kun 200 meter rundt. Det vil sige, når vi er i gang med en 1500, som vi er nu her, så er det 7,5 omgang rundt her. Line Schultz er som sagt desværre blevet syg, men det er hende, der vandt DM sidste år. Den vandt hun i 4:26.55, så det bliver spændende at se med tiderne, om de kan hamle op med vindertiden fra sidste år. Vi har også en man kan sige, arena-rekord her på 24.6, også af Line Schultz. Men som sagt, i gang med 1500 meter her, og i løbet af dagen, der skal vi både se et heat mere i 1500 meter. Der skal vi se noget 60 meter hæk, længdespring, stangspring og kuglestød, højdespring. Og så slutter vi af med 800 meter indledende og 200 meter finaler. 200 meter indledende har været afviklet, og det kommer vi lige til at snakke lidt om lige om lidt, når 1500 meteren her er forbi. Fordi vi havde indledende, inden vi gik live på her. Ja, det er stadig de to spartanere i front. Og det ser ud som om, at Holm her begynder at hænge lidt efter. Men kommer som sagt fra triathlonverden, så hun er vant til lige at skulle svømme og cykle også jo. Vi har to omgange tilbage her. Ja, så stadig de to spartaløbere i front her. Her nærmer vi os sidste omgang. Der bliver ringet med klokken her. Det er altså super, super hurtig tid her også. Det er ganske fornuftigt her. Nu skal vi se, hvor hurtigt de kan gå om rundt på sidste omgang. Men Anne Mark Helve har altså lavet hullet ned til Sofie Søfeld nu, og ligner en vinder her på den her 1500 meter. Sofie Søfeld ligger også komfortabel på anden pladsen, og Anne Holm på en tredje plads. Her kommer Anna Mark Helve ind som ny dansk mester i 4:33.43. Sofie Søfeldt bliver toer, og triatleten Anne Holm bliver treer. Her
kommer Camilla Grøndahl fra Aarhus Fremad Atletik ind over stregen i cirka 4:57. Og Anne-Sophie Rasmussen fra Morå har en PR på 5:13:66 og lige næsten op til sit bedste i det her heat. Super flot løbet af dem alle sammen. Men altså, som sagt, nu kom vi lidt hurtigt ind i det, men velkommen til DM Senior, direkte fra Skive på vores Atletik TV-kanal. Som sagt skal vi have en del forskellige konkurrencer i gang, men vi kan lige gennemgå en konkurrence, der var i gang, inden vi startede med livestreamen her. Og det var de 200 meter indledende. Hos kvinderne, der kan vi sige, at i finalen, der er gået Ida Karstoft fra Sparta, så har vi Emilie Pedersen fra Silkeborg, så Olivia Thorskov fra Sparta og Natalie Richter Mikkelsen fra Aalborg. De fire kommer til at løbe finale senere i dag. For herrene, der har vi både en A- og B-finale. Vi har henholdsvis Andreas Rekowski fra Sparta, Emil Madder Kær fra Skive, som er videre i hurtigste tid, Tobias G. Larsen fra Sparta, Albert Ranning fra Københavns IF, Marquis Caldwell fra Sparta, Kojo Musa fra Aarhus 1900, Kasper Olsen fra Hvidovre, og Gustav Lundholm Nielsen, også fra Sparta. Dem skal vi som sagt se i finalerne sidst på dagen i dag, henholdsvis 17:05 og 17:20. Men inden det kommer der en masse flere konkurrencer. Næste vi har på skærmen her, det er en 1500 meter. Og den her gang er det for herrerne. Igen, og det er så mænd med 1500 meter, hvor vi har et interessant felt til start også. Og her får vi netop den overståede kvinder seniors 1500 meter resultatliste. Anna Mark Helve bliver altså dansk mester i 4:33:41. Sofie Søfeldt får en flot sølvmedalje, og Anne Holm fra Ganløse Tricenter får bronzemedaljen. Netop Anne Holm her, som stiller op for Ganløse Tricenter, der skal vi faktisk se hendes storebror nu, Emil Holm. Som også stiller op på 1500 meter og også stiller op for Ganløse Tricenter. Derudover har vi med ryggen til nu William Devantier, en af favoritrollerne, vil jeg sige, og også netop slået en nyligt dansk U18 eller dansk 18-års rekord, da han var med til Nordenkampen. Den lyder så god som 3:52:95. Hans strenge 18-rekord blev sat i Uppsala til den netop overståede Nordkampen i sidste weekend, hvor Danmark stiller fælleshold med Island, og derudover kæmper vi mod Norge, Finland og Sverige. Vi har rigtig mange atleter, der var udtaget til den her tur, som også er med til mesterskaberne netop i den weekend. Her får vi netop startlisten på herrenes løb. William Devantier, som sagt, med en dreng 18-rekord. Emil Holm, som er storebror til Anne Holm, som løb lige før. Så har vi også Nick R. Jensen, som primært har gjort det på 800, men også for nogle 1500 meter i gang nu. Han har en PR 3:50:37. Og det er den bedste PR i feltet. Men han har ikke løbet nogen 1500 meter indendørs i år, så spændende at se, hvor hans form står nu her. Vi ved jo i hvert fald, at Nick er en rigtig god mesterskabsløber. Han vandt udendørs DM i sidste år på både 800 og 1500 meter. Og så var han jo også med i EM inden i 2015 i Prag. Så han ved, hvad det vil sige at præstere på dagen. Og det er netop det, der skal til her til danske mesterskaber. Tiderne er ikke det vigtigste for de her løbere. Det vigtigste er placeringerne. Og det er vigtigst at få være med i kampen om medaljerne. Ja,
får vi løberne i gang. Som sagt, 7,5 omgang, ligesom kvinderne før. Og Nick Jensen har lagt sig i front med det samme. Vi har også Malte Nielsen fra Sparta, Mads Skåning fra Sparta også. Nu skal jeg lige kigge noget her, fordi vi har fået lidt afbud. Jeg kan se blandt andet, at Jonathan ikke stiller op. Han skal prioritere 800, hvor der er indledende senere i dag. Kommer rundt her på omkring 34. Det giver en tid, sluttid på 4.15, og det er der mange af dem her, der nærmest skal gøre med bind for øjnene. Så en passiv start her. Nu Markus Kirk Jelsen angriber fra Silkeborg. Har en PR på 4.02.18. Markus Kirk Jelsen, som altså nu har angrebet og fået et solidt hul. Han er forårgang 2001, så det er en af de helt unge, der er på vej frem her og prøver at løbe løbet forfra. Det er jo sådan, til mesterskaber kan der ofte gå lidt taktik i den, men det er Markus ligeglad med, han angriber fra start. Nick Jensen forsvarer til at trække stadig feltet rundt. Altså et lille hul her er der kommet. Det betyder også, at tempoet nok går lidt hurtigere, end de fleste har regnet med. Der er jo nogle af dem her, der skal løbe flere løb igennem weekenden, og så kan det godt være en fordel at få så lette løb som overhovedet muligt. Men nu er der lagt for land. Altså, solidt hul her til Markus. Men Nick og William Devantes, som er de to forreste i feltet, ligger og trækker stille og roligt efter. Nu er lidt af hullet blevet lukket her. Jeg har også Rasmus Bøge Gregersen fra Odense med i hovedfeltet. Har en tid på 3.58.28. Så er hullet lukket op til Markus, og lad os se, hvad der sker her. Nick går direkte forbi her. De har to omgange tilbage nu, 400 meter. Men Rasmus Gregersen følger med de to Sparta-drenge her. Og Markus Kirk Kjeldsen, som var ude og angribe tidligere, hænger stadig på. Nu nærmer vi os sidste omgang her. Og det ser ud til William Devantier angriber her med en omgang tilbage. Lad os se, hvem der kommer ud. Det er vigtigt at komme først ind til svinget, så man kan holde banen hele vejen rundt. Nick holder førerpositionen her. William Devantier prøver igen her. Det er virkelig angrebet. Vi ligger side om side her ind det sidste sving. Nick holder igen føringen her. Og ser ud til, at han holder den hele vejen hjem. Det gør han. Superløbet ikke vinder den her. Og William Devantier på anden pladsen og Rasmus Bøge Gregersen på tredje pladsen. En uofficiel sluttid på 3.57.41. Man kan sige tilsvarende for sidste år, der blev DM vundet på 3.51, så det er lidt langsommere end sidste år, men som vi nævnte i begyndelsen, så handler det om placeringerne til et mesterskab i første omgang. Efter den her 1500, der skal vi have gang i længdespring for kvinder. Vi skal også nærme os også noget kuglestød for kvinder og mænd. Der skal vi have en 60 meter hæk indledende runde, som virkelig tegner til at være spændende. Men det kommer vi tilbage til om lidt. Men altså 1500 meter overstået.
Og som vi kan se på billederne her, så giver sådan noget syre, så det er svært at gå bagefter. Med den her 1500 meter overstået, så skal vi også høre i min øresnegl snart at have nogle resultater på, så vi kan se, hvor hurtigt de har løbet. Og selvfølgelig endnu vigtigere også placeringerne til det her mesterskab. Men altså, Nick Jensen bliver dansk mester på 1500 meter. William Devantier så vi at prøve at gå forbi ham både med en omgang tilbage og med en halv omgang tilbage. Men ikke holdt altså banen og kørte den hjem fra spids. Og næste finale, det er kl. 14.30, hvor vi har kvindernes længdespring. Og der vender vi tilbage til, hvad en præsentation af feltet. Og ikke så lang tid, mens der men altså, som sagt kom vi lidt hurtigt fra start og kom direkte ind i et løb. Oh, nu tager vi lige resultatlisten her først. Som sagt, Nick R. Jensen, ny dansk mester, 3:57.39. William Devantier vinder sølvmedaljen. Og Rasmus Bøge Gregersen for Odense bliver nummer 3. Vi kom som sagt lidt hurtigt fra start i dag og kom næsten direkte ind i en 1500 meter, så det, der skal ske den her weekend, er, at vi skal have kåret 24 nye danske mestre, inklusiv eller eksklusiv to stafet-DM'er også, som skal være uddelt. Og det er jo Spanor Arena og Skive Atletik Promotion, der afholder det her mesterskab. De afholder også DMU samme sted næste weekend, hvor Atletik TV også er klar til at streame. Men vi gør faktisk klar til et interview her med vinderen, Nick Rosgaard Jensen fra Sparta, som altså lige har vundet 1500 meter dansk mesterskab i 3:57.39. Så ham stiller vi over til nu. Og jeg står her med Nick Jensen fra Sparta. Du er lige blevet dansk mester på 15 meter. I sommer vandt du titlen udendørs. Nu sidder du på begge titler. Det var et ret underholdende løb, da Markus Hier Kjeldsen forsøger at stikke af. Virker som om, du har helt styr på det. Du venter med at hente ham. Ja, jeg ved ikke, om jeg har styr på ham. Jeg ved ikke 100%, hvad han kan, men altså, det havde været for hårdt at hente ham med det samme. Så det var gør det langsomt, og så der var også dem, der var bagpå, der skulle have en tanke. Tidligere har du løbet 800 meter, nu har du sat sig udelukkende på 1500 meter. Føler du, at det er den rigtige beslutning? Jeg vil ikke sige igen, at beslutningen er 100% taget. Håber lidt, at det her 1500 meter træning med lidt mere gav og lidt lange ture og sådan noget, kan blive en fordel på 800 meter også. Ikke helt tilfreds med min 48.3 for live i hvert fald. Så, men det er målet at løbe 1500 meter til sommer i Berlin. Og du står også på startlisten til 3000 meter i morgen. Får vi set dig der? Ja, jeg skal lige snakke med min træner nu, og det kommer klart an på, om vi kan lave en sportslig vurdering, og jeg kan komme med i heatet. Jeg løber ikke forbi heatet i hvert fald, det får jeg ikke noget af. For nylig var du på en længere træningslejr i Sydafrika. Det var ikke helt vellykket, kunne jeg forstå. Nej, det var 100% min dårligste træningslejr nogensinde. Jeg har trænet 3 dage, og så var jeg syg i 3 uger. Det er også derfor, at det betyder ekstra meget, da jeg får sejren. Fordi det er på 14-dages træning, og
vi er ikke i nærheden af racevægt, og så på den måde, der er sindssygt glad for det i dag, at få min første indendørstitel på 1500 meter. Vi håber, at du vælger at stille op på 3000 meter om morgenen. Tak skal du have. Tak. Lyder det altså for Nick Rosgaard Jensen, som er ny dansk mester på 1500 meter. Han nævner selv, at han har været syg op til, og har lige været på træningslejr, hvor han lå syg det meste af tiden, og så nævner han også noget spændende om at måske prøve at kvalificere sig på 1500 meter til EM i Berlin. Han har som sagt lagt mest fokus på 800 tidligere, men løber mere og mere 1500 nu, og måske får vi også at se ham på en 3000 meter i morgen. Næste konkurrence, vi skal til, er længdespringsfinalen for kvinder. Den går i gang her kl. 14.30. Her skal vi se blandt andet Sandra Bøl, som jo, ja det må være 2 uger siden, var tæt på at slå en dansk rekord i den indendørs femkamp, da hun vandt DM i Randers i mangekampen. Kun 13 point for en dansk rekord, altså. Nu stiller hun op i nogle individuelle øvelser også, og skal blandt andet være med i længdespring. Og hun har sprunget 5.79. Anne-Louise Willum Jensen fra Aarhus 1900 springer 5.70, er hun tilmeldt i, og vandt DM inden på en 60 meter i 2012. Hun vandt også sølv i længde i udendørs sidste år, så det er altså også en, der kan være med i konkurrencen om at vinde DM i længde. Vi har også Janne Nielsen, interessant navn, som jo primært gør sig inden for træspring. For nylig de sidste uge til Nordenkampen i Uppsala sprang hun 13.60, og det er altså en dansk rekord i træspring, en rekord der har stået i 21 år. Så det bliver spændende at se hvad hun kan i længde. Hun har en jeg var ved at sige en gammel PR på 5.91, men har altså ikke sprunget noget længde. Så det bliver spændende at se hvor langt hun kan springe her. Gang i en præmieoverrækkelse. Det er kvindernes 1500 meter. Det bliver fra 1500 meter, altså bronzen gik til Anne Holm, som vi ser over til højre. Sølvmedaljen Sofie Søfeldt, som er over til venstre. Og vinderen blev som sagt Anne Mark Helvig, som her får sine blomster overrækt og guldmedaljen. Så første medalje overrakt her til DM i atletik. Mens vi faktisk også lige kan se herrenes resultater i baggrunden stadig. Men som sagt, næste konkurrence er længdespring, og sandgraven er ved at blive gjort klar, og kvinderne der er i gang med at lave deres sidste forberedelse. Og bliver spændende at se, når vi skal følge den her konkurrence lige om lidt. Klokken 14.30. Lige så snart vi har mændene klar, så er vi også klar til medaljeoverrækkelse på mændenes 1500 meter. Så vi får se Jensen,
Vi er klar med præsentation af feltet her i kvindernes længdespring. Flere interessante navne er til start, om vi skal have fundet en ny dansk mester. Sidste årsmæssigt Jessie Hylsen ikke er til start her i år. Flere er favorit til at kunne tage guldet, blandt andet skal vi se med nummer 101 fra Sparta. Det er Anna Ino Petersen, der er en person, der kan op på 569. Rundet 5.35 denne vinter. Anne Louise Willum Jensen fra Aarhus 1900 er noteret for 5.70 denne vinter. Hun har tidligere vundet den tvær på sag i halen. Det var helt svært i 12 år, når dansk mester på 60 meter her i halen. Fra Sparta har vi Laura Tøse. Hun er noteret for 5.47 i vinter. Vi har Anne Poulsen fra Sparta. Og så har vi en interessant start her i længdespring. Det er fra Aarhus 1900. Hun satte dansk rekord. Det var ikke i 60 spring, men i 60 spring i forrige weekend til Nordenkampen. I dag der vil hun kæmpe for os at tage en flot resultat her i længdespring. Det er Janne Nielsen fra Aarhus 1900. Og så har vi springeren, som topper vinterens rangliste. Hun har sprunget 5.79. Og det er Sandra Bøn. Og sidst, men ikke mindst, til at sætte kulør på konkurrencen, der har vi fra Esbjerg, Isabel Per Potney. Og her fik vi netop præsenteret feltet til kvindernes længdespring. Vi var inde på det lidt tidligere. Det var spændende at se. Syv atleter altså til start her. Og det er så Rosa Preuss for Aarhus 1900, som ikke er stillet til start. Så i stedet for 8 deltagere, bliver det 7 deltagere, vi skal følge her i længdespring. Ja, hvor vi får nogle meget unikke billeder af de sidste klargørelser. Nogle er i gang med at sætte startnummer på, og andre er i gang med at lave det sidste opvarmning. Så de kan springe så godt som muligt her. Men mens vi venter på at få længdespringerne helt i gang, så kan vi lige gennemgå resten af programmet. Den starter altså 14.30. Klokken 15.00 bliver der indledende runde på 60 meter hæk for kvinderne. Så har vi en kuglestødskonkurrence, og det bliver både med mænd og kvinder slået sammen. Den starter 15.00. Klokken 15.30 starter stangspringsfinalen for mænd. Så har vi 60 meter hæk for herrerne. Det er direkte finale klokken 15.55. For kvinderne finalen 16.10. 800 meter indledende runde 16.45. Så kommer vi til at se finalen i morgen. 16.45 starter der også længdespring for mænd. 17.00, så er det højdespring for kvinder.
17.05, der er det 200 meter finalen for mænd, og som vi gennemgik lidt tidligere, så har vi haft de indledende runder her til at starte med, før vi gik live på. 17.20 bliver så finalen for kvinderne. Så en dag fyldt med konkurrencer, og som sagt skal vi have kåret 24 danske individuelle mestre hen over de her to dage. Men længdespringsfinalen er altså klar til start her. Og første springer er Isabel Paprotny fra Esbjerg, som skal i gang. Lige nu er det længdespring den eneste konkurrence, vi har i gang, så der er fuld fokus på her. Og så er vi i gang med konkurrencen. Et godkendt resultat her. Vi er klar til medaljerejse på mændenes 1500. Vi ser ikke blot til løbe med bronzemedaljen. Her ser man også, når de har sprunget, så de altid lige ud til trænerne lige at høre, hvad der bliver sagt. For de kan måske ende med at gøre det bedre i næste runde. I 4.00.55 tager han 5.55 her i første runde. Og det er, så vidt jeg lige kan se her, så det er en ny personlig rekord, så super godt udlæg. Isabel her fra Esbjerg. Sander Bølle er næste springer her. Sander Bølle, der som sagt var 13 point for den danske rekord på den indendørs femkamp i forrige weekend. Vi siger stort tillykke til Nick, og blomster er der også til Nick her, og de bliver overrækket af vores fungerende borgmester, Peter Christensen. Ja, hvor vi også lige får herrenes 1500 meter medalje uddelt. Som sagt, Nick Jensen vinder, William Devantier nummer 2, og Rasmus Bøge Gregersen fra Odense nummer 3. Her er det Janne Nielsen fra Aarhus 1900, der skal springe. Som sagt, ny dansk rekord i sidste weekend til Nordenkampen i 60 spring, men nu gælder det enkelte spring i stedet for. Som sagt, en PR på 5.91, men har slet ikke sprunget længdespring i år. Det er et super udlæg. Det ser langt ud. Hvis standerne ude bagved passer, så er det omkring 6 meter. .599. Sikkert udlæg for Jane Nielsen. Her hvor det er Anne Porsholt fra Sparta. Flot åbning her. Hun har sprunget 5.51 som PR, men har gåseøjne kun sprunget 5.24 i år. Så spændende at se, hvad hun får lagt ud på her. Det viser altså, at man er i stor form for tiden til at vi lærer ved sidste weekend. Han skal kort 60 minutter, så vi skal se hende i morgen. 5.42 her i første runde. Og klart årsbedste til Anne her. Så har vi Laura Tølløse fra Sparta, holder sig klart dernede. Har en PR på 5.96, men har sprunget 5.47 i år. Her til Laura Tølløs her i første runde. Så er det Anne-Louise Willum Jensen fra Aarhus 1900, som gør klar. Som sagt vandt sølv i længde udendørs til DM i 2017.
Så er jeg også en, der ved, hvordan man holder sig til medaljekampen. Og Anne-Louise Jensen indledte konkurrencen med 5 meter og 49. 5 meter og 49 af Anne-Louise Willum Jensen. Altså en PR på 5,70. Her er det Hanna Ilum Petersen, årgang 2000 fra Sparta. Har et årsbedst på 5,35 og en PR på 5,69. Og altså konkurrencens yngste deltager bliver 18 i løbet af i år. Et nyt årsbedste til Hanna Ilum Petersen her i første runde. Sidste års vinder i længdespringskonkurrencen for kvinder blev vundet af Jessie Ibsen på 5,78. Hun kommer fra KIF og ikke med i år. Selve arena-rekorden den er på 6,20 meter, og Marta Tauré fra Sparta har denne. Den er sat i 2014. Starter Isabelle anden runde med. Næste springer, det er Sitra Bøl. Her hvor Sandra Bøl gør sig klar til sit andet forsøg. Linearen overtrådt umiddelbart herfra. Og bliver heller ikke mål, så det har været en overtrådt til Sandra Bøl i anden runde. Nielsen gør sig klar her til sit andet forsøg. Det er et lidt langt forsøg. Altså virkelig åbnet godt her. Lad os se om vi kan få et 6 meter spring. Altså 5,99 i første runde og 5,97 i anden. Her havde vi lige Anne i gang med sin anden runde. Laura Tøløse gør klar til sit andet forsøg også.
hvis du har nogle kommentarer eller nogle spørgsmål til det, vi er i gang med her, så kan man også klikke ind på vores Facebook-side på Atletik TV. Dansk Atletikforbund, der kan man følge lidt med i, hvad vi går og laver. I kan også stille nogle spørgsmål derinde eller på hashtag Atletik TV. Så hvis jeg har nogle spørgsmål, så vil vi gøre alt, hvad vi kan for at besvare dem så godt som muligt. Der hvor vi havde Anne Willum Jensen, i gang med andet forsøg og ser ud til at være et overtrådt. Ja, som vi får nogle billeder af her, så er det en voksplanke, vi har her. Og det vil sige, hvis du lige rører en lille smule, så kan man tydeligt se det, markeringen på voksplanken. Det handler altså om ikke at komme op på den her sorte planke, eller ja, voks. Hvis man er det, så er der overtrådt. Det gælder så til gengæld om at komme så tæt på den som overhovedet muligt, fordi man måler fra kanten af den. Så hvis man sætter en halv meter før, så bliver springet altså en halv meter kortere, end det potentielt kunne blive. Vi er klar. I atletikens yngre årgang, der springer man i det, der hedder zone, og der måler man derfra, hvor man sætter af. Men når man bliver ældre, så er det altså også vigtigt at kunne time til løb. Nu er det Hanna, der gør sig klar til at springe, hvor vi også i baggrund kan se, at stangspringerne gør sig klar. Godt spring her. Vi har Anna Sofia Mikkelsen fra Odense Atletik. Vi har Fauzi Mutura fra Aarhus Nemlund. Her får vi kuglestødernes præsentation. Og som sagt er det jo herrerne og kvinderne, der er slået sammen. Der har vi den danske U18-rekordholder fra Hvidovre. Det er Thea Jensen. Så har vi fra Hvidovre. Har vundet DM i arenaen en gang i de 11 år, vi nu har afløbet. Det er selvfølgelig fra Hvidovre, Maria Sløkke Hansen. Vi har altså 6 kvinder klar her, og 3 herrer til at støde kuglestød. Det er eneste gang, vi har holdt DM i Spanor Arena, kostet sin stadig unge alder. Hun kan i denne weekend vinde sit 10. danske mesterskab i Spanor Arena. Hun har sat dansk rekord, så hun har arena-rekorden. Det er selvfølgelig fra Sparta, Trine Muldbjerg. Ja, hvor man må sige, at favoritten til dagens hulsødskonkurrence bliver præsenteret, Trine Muldbjerg. Og så har som stævnespeakerne, altså kunne sige, har været med til alle DM'er, der er afviklet her i Skive. Det er altså 11 af slagsen. Det er det 11. nu. Ja, Kasper Jørgen. Her, hvor vi lige kommer tilbage til længdespringskonkurrencen med Sander Bøl. Stefan Mortensen. Og så har vi store favoritten til guld. Han har stødet 18.02 i sidste weekend. For første gang i mange år har vi endelig fået en støder igen over de 18 meter. Og altså som sagt herrerne, de tre herrer vi har i stående her, Christoffer Thomsen fra Aarhus 1900, Stefan Mortensen fra Sparta, Kasper Jørgensen også fra Sparta. Vi tror på, at noget rigtig stort på vej, og hovedpersonen er selvfølgelig fra Aarhus 1900, Christoffer Thomsen. Især Christoffer Thomsen, der bliver præsenteret her, var med til Nordkampen, blev nummer 4 der og slog en ny PR 18.02. Det er også Christoffer Thomsen, der kommer til at være favoritten i dagens kuglestødskonkurrence. Her hvor vi lige er tilbage i længdespring. Janne Nielsen får en overtrådt her. Her kan vi se, hun lige går hen og ser, hvor meget det er. Fordi så kan man passende rykke sit tilløb, hvis timingen er galt, men så kan man lige rykke en halv eller en hel fod tilbage, men det så ikke ud til at være meget, meget overtrådt her. Ja, hvor Anne Porsholt igen skal til at springe.
en del overtrådt forsøg her. Her hvor vi også kan se kuglestøderen lige laver den sidste opvarmning over bagved. De sidste prøveforsøg inden den konkurrence går i gang. Den går jo som sagt i gang her klokken 15:00. Anne-Louise Willum Jensen gør sig klar til sit næste spring. De skal lige trille voksen ud, så man kan se tydeligt, hvis de skulle overtræde. Og her i forgrunden kan vi også se stangspringerne også i gang med at varme op. Stangspringerne, som altså går i gang kl. 15:30. Igen et rigtig langt hop her. Et forsøg omkring tæt på de 75. Spring fra før, som vi lige så billedet af, var altså 5,68, så blot 2 cm fra sin PR. Lige nu har vi Janne Nielsen førende med 5,99, Anne-Louise Willum Jensen med 5,68 på en anden plads. Begge to stiller op for Aarhus 1900, og yngste deltager, Hanne Willum Jensen, på 5,64 ligger altså nummer 3. Men fra 3. til 4. pladsen er der altså kun en centimeter, så intet er afgjort her på forhånd. Og nummer 2 til nummer 5 ligger alle sammen inden for 8 cm, så altså rigtig, rigtig tæt konkurrence omkring de medaljerne. Det er sådan, som vi kan se, nu er det lidt stillestand i længdespringer. Det er fordi, når man har haft de første 3 runder, så omsider man så den, der har sprunget længst, springer til sidst. Så de bliver seedet efter deres resultat. Og se, at tidstagningen også bliver gjort klar hernede, og det er jo som sagt, fordi nu skal vi ind på midterbanen lige om lidt, her hvor vi kommer over til nogle prøveforsøg i kuglestød. Her er det netop Thea Jensen fra Hvidovre, der tager et prøveforsøg. Har en del ungdomsrekorder efterhånden. Det er spændende at se, hvad hun kan gøre i forhold til konkurrencen om medaljerne. Og som sagt, Christoffer Thomsen her i billedet, stor favoritten til at vinde herrenes mesterskab. Mens de omsider over i længde, så får vi altså lige nogle billeder bag scenen, kan vi kalde det, i opvarmningen her i kuglestød. Her hvor det er Maria Slyk, som tager et af sine prøveforsøg. Det er jo sådan, at når vi har med de her kuglestødskonkurrencer at gøre, så kvinderne støder med en 4 kilos kugle, og herrerne støder med en kugle, der vejer 7,26 kilo. Sidste års danske mester hos herrene var Christoffer Thomsen, som vandt sidste år på 16,95. Så har lige stødt 18,02, så det er en pæn forbedring siden sidste år. Hos kvinderne var det Trine Mulbjerg, der vandt sidste år i 16,59. Det er også Trine Mulbjerg, der både har halvrekorden, og det er på 16,69.
og så på 16.76 har hun også den danske rekord. Hos herrene har vi selvfølgelig haft en, der hedder Joachim B. Olsen, som gjorde det rigtig godt, så den danske rekord er så god som 21.63. Her, hvor det ser ud til, at vi nærmer os, at fire runde skal gå i gang her i længdespring. Det er Laura Toulouse, der i hvert fald står klar dernede. Har 5.20 i anden runde som bedste resultat forløbet. Jeg har sprunget så godt som 5.96 som PR, 5.47 som årsbedste. Super opbakning her til Laura. Spørgsmålet er, om vi får et lille smule længere resultat her. Som sagt, 5.20 for anden runde ser ud til at være en lille smule længere. Ja, det er det også. Jeg hører 5.28 nede fra dommerne. Godt, de taler højt, så vi kan høre det her. Her får vi lige bekræftet på tavlen dernede. 5.28 til Laura. Og ligger altså på 7. plads i konkurrencen. Som ligger 6 og ser ud til også at lave en øgning her. Arne Pierre på 5.51, et årsbedste på 5.24. Og her altså med et spring på 5.5, så meget, meget tæt på sin personlige rekord. Super, super sprunget. Men ligger med det spring stadig på en 6. plads. Og det er jo fordi, det er så tæt mellem nummer 2 og 5. Der er altså kun 8 cm, der skiller dem ad, så ikke meget, der skal til for at komme op i medaljekampen. Her hvor vi havde Isabelle i omegnen af 5.5, ser ikke ud til at være en forbedring. Altså 5.60 for anden runde, og her bliver det 5.58. En meget stabil serie, hun har. Spring på 5.51, 5.50, 8.50, som vi så her, og så 5.60. Fire meget, meget stabile spring. Sandra Lewis stiller sig klar til næste runde. Som sagt, ny dansk mester på, eller nykåret dansk mester i mange kamp. Ligger lige nu nummer 4 på 5.63. Kunne godt være en forbedring her. Det ligner en forbedring. Lad os se, hvad der kommer op over på tavlen. 5.68. Det vil altså sige, at springer det samme som Anne-Louise Willum Jensen på andenpladsen. Det er jo sådan, hvis der er nogen, der ender på samme resultat, så går man ned til det næste forsøg og ser, hvor langt det er. Der kan jeg så sige, at Sandra Bølle har 5.63 som næstbedste, hvor Anne-Louise har 5.49, så lige nu ligger Sandra Bølle nummer 2. Her hvor Hanna Ilum Petersen igen springer i fjerde runde. Altså stadig med, hun er lige 4 cm efter medaljerne, men er stadig med i kampen om dem. 5.51 får hun noteret her. Så er det Anne-Louise Willum Jensen fra Aarhus Nettenhavn. Anne-Louise, som vi har i billedet her, er altså lige blevet skubbet ned på en tredje plads. Godt nok har hun samme resultat som Sandra Bølle, men Sandra Bølle har altså et bedre næstbedste spring. Så nu skal vi se, om hun kan svare igen. For at komme tilbage op på sølvmedaljen. Ja,
Et langt spring her ser det ud til. Hvis jeg hører rigtigt, så bliver der sagt 5,69. Vi må lige få se det på tavlen lige om lidt, og det betyder, at det er 1 cm længere, end hun havde før. Og altså, og det vil så sige, at hun kommer tilbage på en anden plads. Det er 5,69, så tilbage på anden pladsen. Et godt svar. Retur til Sander Bøl. Så de to bytter lidt rundt på medaljerne. Rigtig, rigtig tæt. Så lad os se, Jan Nielsen, 5,99 som bedste for første runde, 5,97 i anden runde. Lad os se, om vi kan få et 6 meter spring. Det kunne være super at få et 6 meter spring her i 4. runde. Det ligger så klart i front i hvert fald. Den var tæt på overtrådt, men ja, jeg tror, den blev overtrådt igen. Gør den også, desværre. Men nu her i 4. omgang fik vi altså rystet rundt på rækkefølgen, selvom Louise igen kom op på en anden plads. Mens vi starter op på 5. runde, så er det så småt ved at have tid til at vende blikket over på 60 meter. Vi går ud i næst sidste runde her, og det er altså nu medaljerne skal afgøres. To indledende løb hos kvinderne. Mellem nummer 2 og nummer 5 har vi blot 9 cm. Så stadig meget stor spænding omkring de her medaljer. Og Tølløse gør sig klar til sit sidste forsøg, eller næst sidste forsøg her. Hun har altså sprunget så godt som, som 5,96. Lad os se, hvad hun kan her i 5. runde. Velbart måske en lille forbedring her. I hvert fald tæt på det, hun har sprunget. Jeg tror, det er lidt længere. Har altså 5,28 noteret fra 4. runde. Spørgsmålet er, om det er lidt længere. Ja, det er 5,32 cm søgning her. Der er et lille stykke for årsbedste på 5,47. Anne Borsholt stiller sig klar nu. 5,5 i 4. runde. Altså 1 cm for hendes personlige rekord. Lad os se, om hun kan nærme sig den lidt mere. Ja, det kunne godt være. Det er lige omkring det samme som før. Jeg tror desværre, det er lidt kortere, end det var før. Et mesterskab til fra Malmø. 5,43. Spændende at se, hvad Anna Emilie. Det skulle være Anna Møller, du var inde med i dag. På bane 6, der har vi Katrine Laugesen fra KF. Og så vi er også ved at gøre klar til den korte hæk. Mathilde Kramer fra Frederiksberg. Hvor der lige blev fløjtet i gang her. Man kommer frem til her i vinteren på 60 meter hæk. Vi har i forløbet kun i sidste. Ja, så indledende runde. Og vi skal se finalen senere i dag. Finalen bliver skudt i gang kl. 16.10. Så når de har løbet her, har de altså en times tid. Dem, der kvalificerer sig til finalen, til at gøre sig klar. Fem 67 til Isabel her. Og det er jo rigtig spændende, fordi så ligger hun så også tæt ind i medaljekampen. Men den vender vi tilbage til, når vi lige har set den korte hæk her. Første indledende runde. Der er to heat. I første heat skal vi se Helena Nikolajsen fra København TF. Vi skal se Julie Schultz fra Aalborg. Thea Hård fra Sparta. Anne Møller fra Frederiksberg. Katrine Laugesen fra Københavns IF og Mathilde Krammer fra Frederiksberg.
Vi har desværre fået et afbud fra Mathilde Helbæk. Det er ellers en meget spændende konkurrence, hvor Mathilde Helbæk, Mette Graverskov og Mathilde Ukrammer har løbet rigtig, rigtig hurtigt, både som PR og i år. Og det er måske i den her konkurrence, hvor der kan være muligheder for en dansk rekord faktisk. Dansk rekord hedder 8.42. Mathilde har løbet 8.45 i år, og som også er hendes PR. Så lad os se her i indledende runde. Det kunne være rigtig fedt at få en dansk rekord her i hallen. Vi har gået starten. Virkelig god rytme her. Vi har Mathilde Krammer helt over bagerst. Jeg fik start, og en lille flot afslutning. Ja, Mathilde Krammer, der er lige på der står. Der står umiddelbart 8.41 som uofficiel tid. Hvis den holder, så skulle det være en ny dansk rekord med en hundrededel. Men lad os lige få en officiel tid på den. Altså forsvarende mester for sidste år, vi nåede lige at sige det, da de sad nede i blokken. 30 år gammel, den tidligere løber, det er den eneste, som løber på 42. Lad os lige få den bekræftet. Den uofficielle tid hedder altså 8.41, den står op på tavlen, men vi skal lige have bekræftet den for officielle tid. Det vil være fantastisk, om vi starter med allerede her i det indledende. Det vil være imponerende i indledende runde at sætte en dansk rekord. Tider, rekorden har stået siden 1986, og det var Lene Demsis, der havde den. Der bliver ventet i spænding. De er nede og kigge på tiderne. Der blev helt stille i halen nu. Alle går og venter på at se, om vi kan få den godkendt som en ny dansk rekord. Vi kan se tiden nede i hjørnet. Det er altså en uofficiel tid. Vi skal lige have bekræftet. Der er tomt på tavlen lige nu, og vi står lige og venter. 8.38 bliver den korrigeret til. Ny dansk rekord med 400 dele. Super flot løbet. Så både ny dansk rekord og selvfølgelig også halvrekord. Fantastisk løbet af Mathilde Krammer her. Og det er så i indledende runde. Det er altså imponerende det her. Rigtig, rigtig stærkt af Mathilde Krammer på Frederiksberg. Og sådan en flot dansk rekord, det skal vi selvfølgelig høre om lige lidt, så vi er også klar til et interview. Og det er virkelig, vi skal også huske, at vi selvfølgelig lige har et andet heat også, som står klar her. Det er Anne-Marie Næsten på bane 2 fra Sparta, så har vi Anna Ubakke Lange fra Greve, Mette Graverskov fra Aarhus 1900 på bane 4, og altså Mette Graverskov var sammen med Mathilde Krammer, de to favoritter, så bliver spændende at se, hvad hun kan gøre nu. Der er en skid, der hedder 8.44, Aarhus bedste på 8.46. Mathilde Krammer er altså lige løbet 8.38. Derudover har vi Mathilde Søjden fra Københavns IF, Anne Sofie Åkerstrøm Mikkelsen fra Odense og Signe Bosman også fra KIF på 10.31 har som bedste tid. Har løbet 46 år, har en personlig rekord på 8.44. Vi får altså den her i 60 meter hæk nummer 2 i gang. Så har vi på bane 5 Søjden fra KIF. Ja, så spændende. Som sagt, så skal vi jo også have finalen senere. Så det er altså, vinderen ryger direkte videre for hvert heat, og så skal vi have 6 bedste tider videre også. Så det er tiderne, det handler om, hvis ikke man kommer først over stregen. Altså, en ny dansk rekord får vi først i glas C. I andet heat er Mette Graverskov på bane 4, altså favorit for Aarhus 1900.
Venter lige på, starteren kalder dem ned i blokken. Jeg kan også se, hvis vi lige tager første hit igen, Thea H. kommer ind på anden pladsen på 8.94. Anne Møller fra Frederiksberg, 8.95. Og nu giver vi ordet til starterne, som sætter dem ned i blokken. Her gik starten. Lad os se. Mette Gravesgaard klart op til første hæk. Som forreste. Se hvad hun kan nu her. Bare som sagt, jeg vil kalde det sådan til dels favorit sammen med Mathilde Kramer, men 8.38 i første hit er nok svært at hamle op med. Som sagt, ny dansk rekord. Ja, hvor vi altså også vi har både længde og kugle stået i gang her samtidig. Så nu skal vi også lige holde styr på alle resultaterne her. Vi vender lige tilbage til hækkeløbstiderne for anden hit, når de kommer op. Her hvor vi over ved Gulsted kan se, at Christoffer Thomsen gør sig klar. Et hurtigt kig ned over længdespringslisten, så har femte runde nærmest været uændret. Laura Tølløse har forbedret sig med 2 cm. Men ellers uændrede resultater efter femte runde, hvor vi stadig mangler Janne Nielsen. Christoffer Thomsen nu her i gang med sit stød her i kugle. Overtrådt i første runde, Christoffer Thomsen. Så der er lidt pres på nu her. Her ser det ud til at være et godkendt stød, og et langt af slagsen ser det da også ud til. Her i de første runder kan vi lige få en indikation af, hvor lange stregerne er ude. Og hvad er 17 meter noget her? Fordi den sidste streg derude er vist på 18 meter. Der sker mange ting her på samme tid. Vi har lige fået 8.47 til Graverskov, fået den bekræftet. Altså kun en på 100 del efter PR. Og vi stiller os klar med den nye danske rekordhaver, Mathilde Kramer, på, som netop har sat dansk rekord på 60 meter hæk på 8.38. Hende stiller vi om til nu, for at høre, hvad hun siger om løbet. Og jeg står her med Mathilde U. Kramer fra FIF. Du har lige sørget for et højdepunkt her ved DM. Allerede det indledende hit sætter du dansk rekord på 60 meter hæk med 8.38. Ja, det er ret vildt, må man sige. Og det er en rekord, som har stået i 32 år. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er virkelig, virkelig fedt. Ja. På forhånd har man jo haft fokus på, at du skulle sætte dansk rekord, men det var på 60 meter hæk. Ja, 60 meter flad hæk er blot din sekundære øvelse for en ny dansk rekord der til at få lyst til at satse lidt mere på hæk. Nej, det tror jeg ikke. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide hækken. Det er årets højdepunkt til DM. Jeg synes, det er rigtig sjovt. Men fordi jeg har min højde og drøjde, så vil jeg skulle satse 100% på hækken, hvis jeg vælger den, fordi at det går så meget ud over mit flade løb. Så derfor har jeg valgt at satse på det flade. Og du sætter dansk rekord, og du fortæller mig, at det var ikke et helt optimalt løb. Nej, jeg fløj lidt over sidste hæk, så det kan være, der er mere at komme efter. Vi håber på en ny dansk rekord i finalen. Tak skal du have. Giv en stor hånd til Mathilde U. Kramer. Og altså, det er jo dansk rekord.
som blev sat i Stockholm i februar 1986 af Lene Demsit. Det er på tiden, den bliver slået. Stort tillykke med den nye danske rekord til Mathilde Krammer, som vi lige hører her, så ikke helt vellykket sidste hækpassage, så det kan være, der er mere end om en times tid i finalen. Det var i hvert fald spændende at se i finalen. Den bliver sat i gang klokken 16:10. Vi skal nok også lige holde jer opdateret på de andre, der selvfølgelig er gået videre til finalen. Vi har jo 8, der skal løbe finale klokken 16:10. Der finder vi lige resultatlisten frem. Ja, hvor det er Maria Slyk i Kuglestød. Maria Slyk med et årsbedste på 14:89. Her ser det ud til at være ude for kasteretningen. Kuglen bevæger sig ud i højre side. Sige for Aarhus 1900, der stiller sig klar til sit stød. Har 13:80 som personlig rekord, har ikke stødt indendørs i år. Stiller sig klar her. Ja, der er ude af lander lige kort før 14. vejen. Så nok et forsøg lige over 13 meter. Her er Ayo, der stiller sig klar i Kuglestød. En PR på 14:11. Lad os se, hvad hun kan komme ud på her. Et forsøg lige over de 12 meter. Næste støder her er Thea Jensen fra Hvidovre. Thea Jensen vil gerne have salen med. Hun har altså en masse ungdomsrekorder. Helt fra pige 13 op til pige 19 har hun ungdomsrekorder. Også U18 og U20 rekorden. Lad os se, hvad hun kan komme afsted på her. Ja, stærkt. Et stykke over 14 ser det ud til. Jeg har altså en PR på 14:19 og en årsbedste på 14:04. Jeg hører 14:79. Hvis jeg hører rigtigt, lad os lige få den bekræftet på tavlen. 14:71. Det er altså en ny U20-rekord. Der stødt før. Det er Stephen Mortensen, der gør sig klar. Og et overtrådt forsøg. Oh.
Vi vil gerne lige samle op på hæk og på lægtespring lige om lidt, men jeg har lige lidt problemer med mit internet, så vi skal lige have det op at køre, så vi kan følge med i resultaterne. Her hvor vi har Kasper Jørgensen til at støde. Et forsøg omkring de 14 meter. Lige over ser det ud til. Altså 14.71, men og jeg hører lige i øresnart, at der også er noget VM 20. Mens vi var væk i længdespringen, så fik vi kåret en dansk mester. Det blev Jane Nielsen, som i forvejen lå i front. Og hun i femte runde for at komme hun over de 6 meter. 6.06 til Jane Nielsen i længdespringen. Så vinder altså DM i længde. Anne-Louise Willum Jensen bliver toer på 75 og lavede også en lille forbedring i sidste runde. Sandra Bølt har tredjepladsen på 5.68. Bare lige for at sige det, fjerdepladsen 5.67. Det er virkelig tæt konkurrence. Så dermed også en ny... mester i længdespring. Nu har vi fået internettet i gang her igen, så vi kan få opdateret med lidt resultater her for udstødskonkurrencen. Se jer. Det er bare, hvad her er, så han har fundet en high five. Sådan er den der. Vi sender ham herned, hvis der skulle være. Ja, men han sidder deroppe jo. Det jeg siger, det er, at han bare kommer ned. Ja. Det er lidt vigtigt, at det er så ja. Så altså super spændende konkurrence her i gule også. Og flere rekorder i vente. Vi kan også lige gennemgå hækkeløbskonkurrencen, som jo var helt vanvittig, og vi fik aldrig helt gennem... gennemgået, hvem der røg ud til finalen. Vi havde altså Mathilde Krammer, 8.38, ny dansk rekord. 32 år gammel dansk rekord, dermed slået. Så har vi Thea H. Og Anne Møller, Julius Schulz, alle sammen for første heat videre til finalen. Derudover Mette Graveskov for 8.47 i andet heat. Derudover Anne-Marie Nissen videre, 8.96. Anne Ølbakke Lange på 905 og Anne-Sophie Åkerstrand Mikkelsen på 908, altså videre til finalen senere i dag kl. 16.10. Det kunne godt se ud som om Gulestød de også lige er i gang med omsiden her, så de skulle være igennem tredje runde. Vi prøver som sagt lige nu at få opdateret internettet her, som desværre er hoppet lidt af, så jeg kan ikke lige få tjekket alle resultaterne. Et lille teknisk uheld med mine resultatlister her, så jeg kan ikke helt følge med, men vi går i hvert fald i fjerde runde nu her i Gulestød. Her i fjerde runde er vi i gang, og det er Greves Anna Ybakke Lange, der får stød her. Stød på lige over 12 meter.
se over på tavlen over bagved til venstre, så et stød på 12 meter og ja, han har lidt svært ved lige 12 meter og 19, tror jeg, det bliver nemt til. Her hvor det er Anna Sofia Mikkelsen fra Odense. Trold forsøg her. Frias Løb Hansen stiller sig klar her. Vi støder altså med den teknik, vi kalder fuld rotation. Det er jeg også, så derfor kan jeg nu kigge på resultaterne. Det er sådan, at Thea Jensen fører på 14.70, som altså som sagt er nye dansk ændringsrekord. Maria Stig Hansen ligger nummer 2 med 14.20, det har hun sat her. Nu er det bagsitter inde i ringen, og støder sig flere forsøg, og har de nu ved bronzenvalget på 13.72. Thea Jensen her fra Nyover. Fire runde her. Der er det overtrådt den her gang. Som vi nævnte lidt tidligere, så er det jo sådan, at det er en kvalifikationskrav til 20 VM ude på 14.70, så det er til altså dermed over, at det finder sted i Tampere i Finland til sommer, hvor det er Stefan, der er klar til sit stød. Ja, et stød over 13 meter her. Har for første runde noteret 13.97. Kasper Jørgensen, som stiller sig klar i ringen, har blivet stillet som 14.08. Det er i tredje runde, og han stiller sig klar til sit fjerde stød nu her. Se. Ja, kunne godt være en smule længere måske. Hvordan ser sådan ud? Meter 40, for han noteret her i fjerde runde. Så altså, nu ligger sig på den indikation. Så er det så Thomsen. Det er 17.35 i anden runde. Lad os se, hvad han kan i fjerde runde. Lige P er sat på 18.0. Det kunne godt se ud til lige at være deromkring.
altså 18.02 sat for nyligt. 18 meter og 12. Vi kører med 10 centimeter ekstra, og det er altså sat i sidste liga. Og det er nummer 4 til den kamp. Nu kører 18 meter og 12. Og endnu en forbedring til Christoffer Thomsen. Fantastisk. Det er jo også lidt. Og vi er virkelig en god stemning, der er herovre i udsynskonkurrencen lige nu. Ja, hvor vi igen ser Anne Lange, som desværre overtrådte i den her runde. Her er Anna Sofie Mikkelsen og Odense. Stiller sig klar. Der er 12.78 fra fjerde runde. Lad os se, hvad om hun kan forbedre den. Hvad i omegnen er det samme. Anna her har skyldt 12.78 i fire omgange, og har altså en PR på 13.77. Og ja, det som jeg lige kan høre Stevnis Bikker sige, vi så Trine Mulbjerg stille sig klar i starten. Er ikke klar, når det er skadet. Så desværre ikke klar til at stå med i dag. Hvor I udspiller sig klar. Mister lige balancen og tager den forfra. Altså, hvis man lige ikke har helt rytmen, er det okay lige at stoppe op og lige tage den forfra. Ligger lige nu nummer 5 med et stød på 12.76. Den har altså også lidt 14.11. Her er 12.69. Her er Marie Sløk stiller sig klar. Den ligger lige nu på en anden plads med 14.20. Skal så helt op på 14.71 for at vinde guld. Jeg kunne også godt se ud, som om der var en lille... Eller bliver den bliver overtrådt. Her i billedet ser vi netop stangspringerne, som skal til at i gang. Det betyder også, at jeg skal finde en ny startliste frem. Den kommer her. Skal nok komme tilbage meget mere til den her konkurrence. Her er både favoritten Sisevær Rasmus og W. Jonsen, Reinhold Jonsen fra Sparta, som har PR på 5.65 og et årsbedste på 5.40. Han er også forsvarende mester. Ja, hvor vi kommer tilbage til den førende udsted, Peter Jensen fra Hvidovre. 14.70 og 14.70 og William Kraus. Som det bedste, han har stillet. Lige omkring de 14 meter. Og måske på vej at få det mere. Hvad er det for at få det mere? Og kommer fra Sparta, Arne Hedder Rasmus V. Jørgens. 14.02. Altså han forsøgte at ind i dag, han havde været 2 cm for en torsdæste, men det kan man jo ikke sige mere, når han er 5. Eller hvad hedder det, 14.71. Tak til stangspring Rasmus Jørgensen, stor favorit, vandt sidste år, har også arena-rekorden her. Spændende at se, hvordan han er kørende. Der er også Michael Christiansen fra Aarhus 19, 4,90 meter. Og han kan også
Gilbert har sprunget 4,70 meter som årsbedste. Som det er. Så har vi også en Mette Ringsted fra København IF. Han har sprunget 4,90 meter, som har ikke sprunget i år. Så det er spændende at se, hvor han kan lægge på medaljekampen. Men Stank går som sagt i gang her. Nu her. Men den kører sideløbende med Gulsted. Vi er tilbage på Gulsted her, hvor vi har Kasper Jørgensen. Kasper Jørgensen er herinde. Og noteret på 13.97 lige nu. Kommer herop på 14 meter og 5 undskyldninger. Det var Stefan, jeg kom til at sige før. Han står noteret for 40 lige nu, Kasper. Hvor Christoffer Thomsen gør sig klar. Det ser ud til at være et godt langt stød her. Yes, langt stød. 17,89 får han noteret her. Her hvor Anne fra Greve stiller sig klar. Ude i sidste runde her for kvindernes Gulsted. Og det er altså nu, vi skal have afgjort medaljerne i kvindernes Gulsted. Første stød i 6. runde var altså Anna Lange fra Greve, stød 12 meter og 14. Ender med et resultat på 12 meter og 19. Her var det Odenses Anna Sofie Mikkelsen, som får overtrådt her i sidste runde. Og ender med et resultat på 12,78. Så er det Arjo for Sparta, som forløbig er på 5. pladsen, står noteret for 12,76. Lad os se, hvad hun kan hive op af hatten her i sidste runde. Stød lige over 12 meter. En lille high five for træner Carsten Bunge. Maria Slyk støder her sidste stød. Har 14-20 noteret og ligger PT nummer 2. Og lad os se, hvad hun får her i sidste runde. Det ser ud til at være lige omkring de 14.00. To stod tilbage i kvindernes konkurrence. Lige nu Fauci for Aarhus 1900 med 13,95. Hvis hun skal op og have fat i sølvmedaljen, så skal hun op på 14,20. Det vil også være en PR-forbedring, hvilket hun allerede har sat i dag, for hun står noteret med 13,80 som PR og 13,95
fra femte runde. Ikke en forbedring, og hun overtræder også forsøget her. Sidste støder her i kvindernes konkurrence bliver ny dansk mester, Thea Jensen. Lad os se, hun kan stå helt frit, har nu vundet guld til DM og dansk U20-rekord. Så lad os se her i sidste runde, hvad hun kan få ud af den. Ikke et længere forsøg bliver også overtrådt, men altså ny dansk mester. Thea Jensen, 14.71, ny U20-rekord. Og samtidig klaret kravet til U20 VM til sommer. Imponerende. Stort tillykke med det danske mesterskab til Thea og den nye danske U20-rekord. Her Stefan stiller sig klar til sidste runde. Stefan står lige nu noteret for 13.97. Og her er den danske mester med træneren Michael Brun Jepsen. Og her et rigtig godt billede af den forhenværende danske mester, Trine Mulbjerg, som desværre ikke kunne stille op, selvom hun stod klar. Lykønsker den nye danske mester. Her hvor Kasper Jørgensen stiller sig ind i ringen til hans sidste runde. Står lige nu noteret for 14.40. Stefan Mortensen forbedrer sig altså til 14.14 her i sidste runde og vinder bronzemedaljen. Det ser fornuftigt ud her. Det kunne godt være lidt længere, det er i hvert fald et stykke over 14. Lad os se over, hvad vi får noteret her. 14.66 her i sidste runde, stærkt af Kasper Jørgensen. 14.66, virkelig flot af Kasper Jørgensen. Sidste støder, Christoffer Thomsen, ny dansk mester i kuglestød, og har allerede lavet en forbedring på 10 cm. Så bliver spændende at se her i sidste runde, om han kan forbedre den endnu mere. Så PR med 10 cm allerede, og har vundet danske mesterskab, så han stod helt frit her. Ja, han er derude her igen. Det er lige omkring 18 meter stregen. Han jubler nok ikke helt lige så meget som før, så det er nok lige under det, han havde før. Med 17.96. Flot afslutning på mændenes guldstødskonkurrence. Så Christoffer her, altså ny dansk mester. Genvinder sit mesterskab fra sidste år. Men over en meter længere. Sidste år stødte han 16.95, i år altså 18.12. Uden for billedet har vi også fået stangspringskonkurrencen i gang. Så den er lige nu, kan jeg se, på 3.85 højden. Og den kommer vi ned og ser lidt mere af om ikke så længe. Hvis vi hiver fat i stangspringens startlisten igen, så har vi altså Rasmus Jørgensen fra Sparta som stor favorit til at vinde den her. Men der går lidt inden han kommer til at starte formentlig. Lige nu højden er højden altså på 3.85.
Og her en nedrivning for Mathias Dahlkær for Holstebro. Og næste springer bliver Virgil Hartmann for Sparta, som stiller sig klar nede på banen. Virgil, altså også kun for årgang 1998, så også en af de unge drenge her i stangspringskonkurrencen. Desværre også en nedrivning til Virgil her. Altså 3,85 er højden på lige nu. Næste springer her er Christian Lind Nielsen. Christian Lind Nielsen, som netop er nykåret dansk mester på mangekampen. Og han i en tæt duel med Christian Laugesen vandt. Lad os se Christian Lind her, har noteret PR på 4,14 meter, har sprunget 4,10 meter i år. Så han skulle helst ikke have de store problemer på 85 her, 3,85. Det har han heller ikke. Flot spring over 3,85. Christian Lind, som netop er i gang med stang nu, skal jo også løbe hækløbet her lige om lidt. Så han har travlt derude. Han skal løbe hækløb her om 12 minutters tid. Og det, han får en spændende duel med Christian Lauge i hækken her. Men den stiller vi tilbage til lige om lidt. Vigil gør sig klar til endnu et forsøg på 3,85 i anden runde. Man har jo tre forsøg på hver højde. Jeg kan se, at Vigil springer ikke endnu. Det er Mathias Dahlkær for Holstebro, der springer først. Hvis han kommer over her, så vil det være en ny personlig rekord. Vi skulle være klar til medaljeoverrækkelse med spring fra kvinder. Janne Nielsen, Anne-Louise Mille Jensen og Sandra Bølle. Og kuglestød, så snart vi har støderne klar, så vil vi godt se de tre kvinder. Til at vende sig på. Ja, han kommer over her, og altså ny PR til Mathias Dahlkær. Står noteret for 3,80 og får altså nu 3,85. Her hvor Virgil fra Sparta stiller sig klar til hans anden runde forsøg. Ja, han kommer også over i flot stil her. Virgil har sprunget 4,12 meter i år og står noteret som for 4,20 meter som personlig rekord. Det betyder også, at baren bliver rykket op 10 cm op, og næste højde hedder 3,95. Men som sagt har vi meget at se frem til. Det næste ude på løbbanen er om 10 minutter, som bliver en 60 meter hæk, og her kommer der til at være en meget interessant duel. Men mens de lige gør den sidste opvarmning færdig, så bliver vi i stang, og så skal vi nok komme over og præsentere felterne der bagefter. 3,95 altså næste højde. Lad os se, om Mathias Kær her for Holstebro kan fortsætte den gode stime fra før. Har altså allerede slået PR på seneste hold på 3,85. Og er nu op på 3,95 og forsøger sig. Godt forsøg her, Mathias. Desværre ikke godt nok til at komme over de 3,95 meter.
Så er vi klar til medaljeoverrækkelse i længdespring. Og vi får også gjort klar til en medaljeoverrækkelse. Og det er kvindernes længdespring, som vi jo havde i gang tidligere. Der er bronzemedalje til Sandra Bøl fra Spartan. Bronze til Sandra Bøl. Og sølvmedaljen går til Anne-Louise Willum Jensen. Anne-Louise Willum Jensen får altså sølvmedalje, og ny dansk mester bliver altså Jane Nielsen. Og dansk mester 2018 i længdespring. Stort tillykke til de tre piger her. For første gang over de 6 meter på Lærhavn 1900 hedder Jane Nielsen. Det blev altså 6-0-6, som Janne tog mesterskabet hjem med i dag. Og lov publikum, at det er rig mulighed for at se Janne i aktion igen i morgen, når det gælder kvindernes 60-årsfinale. Og lov vi til klokken 14.30. Og netop her i 60-spring her var det jo Janne i sidste weekend til en ny dansk rekord, så stor mulighed for at prøve Janne i aktion igen i morgen. Her tilbage til stangspringskonkurrencen. Vi er stadig på 3,95 m. Det er anden forsøg nu til Mathias Dahlkær for Holstebro. Og hvis skuespillerne lige er... Lad os se, hvad Mathias Dahlkær er. Så er I velkommen til at komme over til medaljeskammen, så kan vi lige nå at gennemføre en medaljeoverrækkelse i Kuglestød, inden vi skal i gang med de to ægte finaler. En nedrivning mere til Mathias Dahl, desværre. Udover stangspring, så nærmer vi os også starten på den spændende 60 meter hæk for herrerne. For herrerne bliver det direkte finale. Vi så kvindernes indledende runde tidligere, men for herrerne bliver det direkte finale. Og i stangspring er vi altså klar til en tredje runde lige om lidt. Lige nu venter vi de næste springere. Og i baggrunden her i billedet kan vi se 60 meter hækløberne gør sig klar. Men 60 meter hæk, den bliver altså skudt i gang her 15.55 om godt 5 minutter. Skal vi følge med i en spændende konkurrence der. Her er vi ude i tredje runde i stangspring. Mathias Dahlkær. Tæt på at komme over i her i sidste runde. Altså har fået en fin personlig rekord. Udover at man har tre spring på hver højde, kan vi også nævne, at de her standere, som holder overliggeren, de kan også rykkes frem og tilbage. Hvilket er vigtigt i forhold til, om man har et meget sådan, vi kan kalde det aflangt spring, eller springer meget lige op, så deltagerne selv kan selv vælge, hvordan de vil have standerne stillet. Her hvor Virgil altså også gør sig klar til sit sidste forsøg
på... Nej, jeg kan se, at Vigil gør sig klar til sit første forsøg på en ny højde, 4.05. Over til venstre kan vi også se, at premierrækkelsen herrenes skule bliver sat i gang. Stefan Mortensen, altså bronze. Ja, vi gik på 4.05. Tæt på kommer over her i første runde. 2018. Og her er altså overrækkelsen i kuglesød for herrene. Stefan Mortensen nummer 3, Kasper Jørgensen nummer 2 og Christoffer Thomsen, altså ny dansk mester i kuglesød og ny personlig rekord på 18.12. Her er vi netop over i 60 meter hæk, hvor vi får feltet præsenteret. Vi har 5 løbere til start. Vi har Christian Lind Nielsen fra Aarhus 1900, som også lige nu er i gang med stangspringsfinalen samtidig. Så har vi Martin Panduro fra Københavns IF. Bane 5, Christian Lauge Laugesen. Sund Fransen her fra Aalborg på bane 6 og yderst bane 7 Massin fra Sparta. Det er sådan, at ved den seneste mangekamp i Randers, hvor der kun var 39 point imellem Christian Lind Nielsen og Christian Lauge Laugesen, der løb de begge to 8.33, så altså havde helt dødt løb på 60 meter hæk. Så lad os se. Altså bør være bane 3 og bane 5, der er favoritterne her. For blot 2 uger siden dødt løb på 8.33. Lad os se, hvordan de kommer afsted fra start. Her er de i sted. Lad os se her. Det er et tæt løb mellem de to igen. Lad os se igen. Den tør jeg ikke at kalde herfra. Det var meget, meget tæt løb. Det bliver spændende at se, hvem der vandt den der. Som sagt, helt dødt løb for 2 uger siden på 8.33. Lige nu er forløb i vindertid 8.31, men det er altså en uofficiel tid. Lad os se her. Vi venter på en officiel tid. Vi netop har Lauge i billedet, blev altså nummer 2 til mangekampen i Randers, DM i mangekamp.
overgået af Christian Lind Nielsen, som vi har her bag os i billedet for Aarhus 1900, som altså også lige nu er i gang med en stangspringskonkurrence samtidig. Vi venter stadig lige på nogle resultater. Altså meget, meget tæt løb. Ja, hvor vi er tilbage til Virgin i stangspring. Højden er på 4 meter 15, og det er første runde. Ja, hvor Virgin sætter gang i forsøget. Tæt henover. Forsøger sig altså på 4 meter 15 lige nu. Det vil være nyt årsmeste, hvis han kan komme over. Her hvor vi lige nu i midten af billedet har Christian Nielsen tilbage til stangspring. Sådan er den, når man både skal lave stangspring og hækkeløb samtidig, så må man være begge steder jo. Vi venter stadig på tiderne for den 60 meter hæk. Det har været meget tæt, så de er nok nede og kigge på målfotosene nu. Imens er det Aske Valdemar Petersen her i stangspring. Har et års bedste på 4.22 og en PR på 4.5. Egentlig ud til at have fin højde på, men får mistimet springet lidt. Mens vi venter på resultaterne på 60 meter hæk, kan vi jo også lige sige, at om 16.10 er der hækkefinalen for kvinderne. Vi er lige i gang med at kigge på målfoto, kan vi høre fra stadionspilleren, for at finde frem til den helt rigtige vinder. Det har været rigtig, rigtig tæt løb igen, og altså kun 2 uger siden, at de havde helt dødt løb på 8.33 til DM i mange kamp. For at få landerne fordelt. Så vi skal selvfølgelig placeres på rette sted. Bag stang her. Her var det Jakob Bogård Jensen, der kom over de 4 meter og 15. Jakob Ågaard kommer fra Aalborg. Har en PR så god som 4.5. I år har han sprunget 4.00, så altså klart årsbedste her til Jakob. Udover stangspring, som er i gang, er det lidt stillstand i hallen lige nu, fordi vi venter på det målfoto. Samtidig står der nogle kuglestødspiger klar til medaljeoverrækkelse ude for billedet. Så vi står lige nu og venter på det målfoto, før vi kommer videre med det. Så imens vi venter på de to ting, så er vi i stangspring. Hvor det her ser ud til at være Nikolaj Graves fra Sparta. Har sprunget 4,5 meter i år. Og mens vi venter tiderne, så har jeg så lige fået en oplysning her i Øresnegl. Og vi lyder faktisk på, at vi ikke blot skal kåre én dansk mester. Vi skal faktisk kåre 2 danske mester i hækkeløb. Det er således, at det er umuligt at skille. Jeg ved ikke, om man lige kunne høre det, men stadionspeakeren Annette nævner nu, at man ikke kan skille dem ad. Så vi skal altså kåre 2 danske mester på 60 meter hæk. Det er imponerende. Anden gang i træk, hvor de møder hinanden, at de løber samme tid. Og netop Christian Lind, som lige er blevet delt dansk mester, som det forlyder, stiller sig klar i stangspring nu på 4,15 meter til hans første forsøg her. Altså virkelig, virkelig tæt konkurrence, altså bliver 2 danske mester.
altså i gang med stangspring nu. Lige delt Danmarksmester på hæk. Og gør så klar til første forsøg på 4.15 nu her. Og mens vi så venter på det næste løb, og den skal have bronzen på 60 meter hæk, så har vi simpelthen nogle faste piger klar hernede, som har skønt kuglestød. Så vi tager medaljeoverrækkelse i kuglestød. Christian Lind Nielsen har altså 4 meter og 10 som årsbedst og 4.14 som PR. Og har også lidt udfordringer på 4.15. Her hvor vi får medaljeoverrækkelsen i kvindernes kuglestød. Fauci altså vinder bronzemedaljen fra Aarhus 1900. Sølv går til Maria Sløk Hansen på Hvidovre, fra Hvidovre. Og også fra Hvidovre til Jensen. Så 14.71 her til Thea Jensen og ny dansk mester. Krav, som, virkelig, virkelig flot. U20 verdensmesterskabet i Finland, når vi når frem til sommer. Så klasseresultat her er unge Thea Jensen. Thea Jensen her er også fra årgang 1999. Så sammen med Anna Lange fra Greve var de altså de to yngste i konkurrencen her, hvor vi har Vigil på 4,15 meter. Anden runde klarer den desværre heller ikke her. De flotte resultater, der er blevet overgået i dansk rekord på hæk, og nu også en U20-rekord her på kuglestødet. Så er vi altså på vej igen med en resultat, som sætter ja, der er også 8 minutter så småt til, at vi skal have 60 meter hæk kvindernes finale i gang, hvor der tidligere i dag altså blev sat en dansk rekord i indledende heat på 8.38. En rekord, der har stået i 32 år, er nu slettet af Mathilde Krammer fra Frederiksberg IF. Jeg skal lige på tidspause. Nikolaj, vil du lige switche her? Der kommer der bare pænt over. Lige der prøver at komme til på ham der. Og så fik vi tiderne fra hækfinalen slået op på tavlen dog, og det blev altså Sebastian Thorbjørnsen, der gentager bedriften fra 2017 og sikrer sig bronzemedaljen her på 60 meter hæk i 8.49. Og altså dødt løb mellem de to, Christian Nielsen og Christian Laugesen. Og bronze til Sebastian Thorbjørnsen. Så skulle det være personlig rekord til position i 8.52.
Og jeg er her tilbage efter en lille speakpause, hvor vi igen har Christian Lind i billedet. 4 meter og 15 sidste forsøg. Jeg ser, om han kan forklare den her. Han er altså 4 meter og 14 som personlig rekord, så det vil være en ny personlig rekord, hvis han kommer over her. Her hvor vi også kan se kvinderne i hækfinalen gør sig klar nede bagved. Ui, rigtig tæt på. Han klarer den her. Svær for han ikke klarer den her i sidste forsøg. Men altså, ny dansk mester kan man så sige. 60 meter hæk delt med Christian Lauge Laugesen. Det bliver desværre en nedrykning her på 4,15 meter til den nykårede danske mester på 60 meter hæk. Tre minutter til start på den her 60 meter hækfinale bliver virkelig, virkelig interessant. Og vi nu har fået en ny dansk rekord i indledningen at se, hvor hurtigt tiderne bliver. Jeg har lige fået bekræftet tiderne fra den spændende hækfinale. De får begge to noteret 8.28, og altså en delt førsteplads til de to. På tredjepladsen bliver det Sebastian Sund Fransen fra Aalborg i 8.49. Massin bliver 4 i 8.52, og Martin Panduro bliver 5'er i 9.89. Nu gør vi klar til den spændende finale her på 60 meter hæk. 60 meter hæk kvinderne. Lad os se, om vi kan få et lige så spændende løb som hos herrerne. Det er næsten for meget at forvente, men lad os se. Her får vi præsentation. Vi har altså en Sofie fra Odense i bane 1, Julie Schulz i bane 2, Thea Har i bane 3, Mathilde Krammer i bane 4, som altså nye, har sat ny dansk rekord. Mette Graverskov bane 5, Anne Møller bane 6, Anne Lange bane 7 og Anne-Marie Nissen bane 8. Især bane 4 og bane 5, vi skal holde øje med de to store favoritter. Altså indledende heat, 8.38, vi kan ikke gentage den opgang til Mathilde Krammer. Det er som sagt Lene Demsis rekord fra 1986, der er blevet slettet. Så lad os se en gang. Her får vi den med i blokken. Altså yderst spændende at følge her. Så er favoritterne bane 4 og 5. Mathilde Ukrammer og Mette Graverskov. Frederiksberg Aarhus 1900. Her gik starten. God start for Mathilde Krammer igen. Lad os se om hun kan holde trykket. Hun sagde selv, hun havde lidt problemer på sidste hæk i indledende runde. Lad os se en gang. 8.43 stopper tiden umiddelbart på. Den danske rekordholder Mathilde Krammer. Den tider kan godt blive korrigeret. Det er en uofficiel tid, vi får her. Før i dag havde det været en personlig rekord. Virkelig, virkelig flot løbet af Mathilde Krammer her. Og altså bliver dansk mester. Her hvor vi får taget fælles foto. Fantastisk spillet af de 8 hækkeløbs finalister. Og altså Mathilde Krammer, ny dansk mester. Officiel tid 8.40. Så altså to gange under den gamle danske rekord på en time. Det er imponerende. Men altså 8.38 for indledende og 8.40 her i finalen. Super, super flot af Mathilde Krammer.
I afventer lige nu de næste par tider og får dem officielt godkendt. Lad os se en gang, hvad de bliver. 8.52 til Mette Graverskov. 8.92 til Anne Møller fra Frederiksberg. Så altså to Frederiksberg-løbere på medaljeskamlen. Super, super flot Anne Møller med en bronzemedalje her. Har på 4. pladsen i 8.94, Anne-Marie Nissen 9.01 på en 5. plads. At jeg løber, altså stadig løber. Og vi arbejder selvfølgelig på at få endnu en kommentar for ny dansk mester Mathilde Krammer og indhaveren af ny dansk rekord på 60 meter hæk. Her, hvor vi i stangspring lige fik Aske Valdemar Petersen fra Sparta over. Fik ham over de 4,35 meter, som højden nu er op på. Altså ny årsbedst, han har 4,22 for i år og springer nu 4,35. Så lige nu har vi... Lige nu har vi altså gang i stangspring. Og lige fået overstået 60 meter hæk, så det næste er 800 meter indledende for herrerne. Så har vi længdespringfinale for mænd og en højdespring for kvinder. Og efter i næste konkurrence, så lige nu fokus på stangspring. Det er kvalitet, spændende og alt det, der hører til atletik. Så det næste løbeøvelse kl. 16.45, hvor vi skal have indledende heat på mændenes 800 meter. Pause i løbeprogrammet, hvor vi skal have flyttet alt. Tidtager udstyret tilbage herover til Mørresund, så på, som sagt, 4.35. Mens vi venter på det, så her var det Jakob Bogård Jensen fra Aalborg, der kom over. Eller undskyld, der er revet ned. Han er netop kommet over 4,5 som personlig rekord, har 4.00 som årsbedste, så har sat solidt årsbedste allerede. Hvis vi kigger på stangspring samlet liste lige nu, har vi forløbig Aske Valdemar Petersen i front. Men det skal lige siges, at der er fire, der ikke er gået ind endnu. Og det er jo sådan, at man selv bestemmer, hvilke starthøjde man vil starte på. Så hvis man har lyst, kan man godt vente med at starte, til den er på for eksempel 4.35, som den er nu. Aske Petersen fra Sparta. Næste springer bliver Nikolaj Graves fra Sparta. Han vandt til det mange kamp, vi har snakket om et par gange. Der vandt han guld for de 20-22-årige her i Randers for de 2 uger siden. Så altså også en, der kan lidt af hvert, Nikolaj Graves, og altså nu stiller op i stang. 4,5 meter som PR og årsbedste. Ja, solidt over. Flot forsøg her fra Nikolaj Graves. Vi er 4.35 i dansk balletstil. Og lige nu, som sagt, det eneste, der er gang i hallen, er stangspring. Så vi laver fuld fokus på stangspring. Og som I kan se her på skærmen, så kan I også stille spørgsmål til os på Facebook. I kan bruge hashtagget AtletikTV. I kan også prøve at skrive i kommentaren derinde, så prøver jeg at holde øje en gang imellem.
Så vi vil gøre det så godt, som vi kan for at besvare de spørgsmål, I stiller. Men brug hashtagget eller gå ind på vores Facebook-side atletiktv-danskatletikforbund og følg med i, hvad vi går og laver også. Har du kommentarer, feedback eller spørgsmål, så fyr løs. Jeg skal se på skiltet, står der jo danske mesterskaber for seniorer. Det er jo fordi, man både har danske mester for seniorer, men man har også danske mesterskaber for ungdom, og det foregår altså i næste weekend samme sted, og bliver også screenet her på Atletik TV. En nedrivning her fra Jakob Aagaard Jensen. Vi er i anden runde, så han har et forsøg tilbage på den her højde. Mens stangspringsbillederne kører, holder vi også lige en kort lille speedpause, men billederne taler selvfølgelig videre, så I kan følge med i, hvad der foregår. Lige nu er der kun en stang i gang, det næste, der går i gang. Det er, hvad hedder det, det er 800 meter og længdespring. De går begge to i gang klokken 16:45. Det skulle så være Jakob Aagaard, der gør klar til sit tredje og sidste forsøg her på 4:35. Vi hører, vi har Christian Lind Nielsen og Sebastian Sund Frandsen. Så kunne vi godt tænke os at få frem til medaljeoverrækkelse, altså Christian Lind og Sebastian Sund. Sebastian Sund Frandsen kunne lige få en mening fra Røberlejren om, hvorvidt I kan vente og se Sebastian over i vandeskammeren.
Så fik vi Sebastian frem, og så spørgsmålet om Christian, han er blevet væk nogen tid. Så skulle vi være klar til medaljeøjelse her på 60 meter for mænd. Bronzemedaljen går til Aalborg og til Sebastian Sund Hansen i løbet 8:49. Og så skal vi ikke uddele sølv, for vi skal i stedet uddele to guldmedaljer. Det er bare et totalt dyrt løb i dag, men to Christianer, som hedder henholdsvis Laugesen og Henk Nielsen. Vi løber begge i 8:28. Christian Laugesen kommer fra Sparta, og Christian Lindvigsen kommer fra Aarhus 1900. Og så er der noget, jeg lige skulle huske at sige, hvem der træner den. Det er så let med Christian Lauge, for han træner sig selv. Og Christian Lindvigsen, han bliver trænet af langkampstrænerne Jens B.C. og Morten Justesen. Vi siger tillykke til de to guldvindere med mesterskabet. De to har jo virkelig haft nogle hanekampe her på det seneste. Mange kampe i Randers, hvor der var 1000 meter, der var afgørende. På det tidspunkt var det altså Christian, der tog længst for, men i dag ikke stipendien om guldet. Tillykke til. I stangsvej, der bevæger vi os deroppe. Vi er nu på 4:45. Og det var Mikkel Ringsted fra KF, der gik ind i konkurrencen. Så er mislykket forsøg her på 4:45. De næste springer, det er så fra Sparta, Aske Petersen. Sit første forsøg her på 4:45. Som sagt, vi har gang i stangspring, og i finaler vi skal se frem til at lægge ud af eftermiddagen. Det er altså 16:45, hvor den længdespidsfinale finder sted. Så har vi indledende løb på 800 meter, blandt andet til Andreas Bube, vores internationale navn. Og vi har kvindernes højdespring på 17. Og så er det også de to 200 meter finaler, som vi skal frem til med selvfølgelig lokal spænding, især hos mænd på 200 meter, hvor det er Emil Manakær, som er videre til finalen i hurtigste tid. Og hos kvinderne har vi Ida Karstoff, der er til start for Sparta. Hun er
født og tog sin varme sko i Lemvig, så derfor blev hun også fuld med interesse fra den lokale tv-station til Midtvest, som har været og sat fokus på i dag. Vi har også været løfter her i dag i arenaen. Så der er stadigvæk masser af flot atletik i vente her de sidste par timer af lørdag. Vi kan nu se finaleoverrækkelse på vindernes 60 meter hæk, som vi skal se. Mette Kramer, Mette Kramersgaard og Anne Møller. Vi er klar til medaljeoverrækkelsen her på kvindernes 60 meter hæk. Og hvis I har indtil videre været dagens højdepunkt, udenlandske kort, på en flot. Og vi er her tilbage med lidt speak her, direkte fra startspringskonkurrencen, der begynder at komme ind i en lidt afgørende fase. Anne Møller fra Frederiksberg IF. Dejligt indsyn med Anne Møller i atletikken. Hvor vi over til venstre også lige for præmieoverrækkelsen for 60 meter hæk. I stangspring er højden op på 4 meter og 45, og vi er i anden runde. Nede på banen er det, så vidt jeg kan se, Nicolaj Graves, der gør sig klar. Det er hans andet forsøg på 4.45. Det indledende hit her i eftermiddag. Stort tillykke til Mathilde Kramer. Og jeg kan sige, at vi allerede nu glæder os til i morgen. Nicolaj Graves, 4.45. Ny PR fra i år, 4.5. Så nærmer sig PR-højde, anden runde. Vi lægger gerne baner til her i Spadoreiner. Han vil gerne have halen med sig. Jeg kan godt forstå. Det er også bedst til her i stangspringskonkurrencen. Lad os se, om han kan klare højden her. I
får ikke klaret den i den her omgang. Har altså et sidste forsøg her på tredje runden. I tredje runde skal vi have Nikolaj Grabe, som vi lige har set. Vi har Aske Valdemar Petersen, også fra Sparta, som Mikkel Ringsted, som er begyndt på denne højde, som han har reddet ned to gange. Det er de tre springer, vi skal have i gang. Oliver Chabert for Sparta og Jakob Holt Jensen for Aalborg er begge to kommet over højden. Så har vi stadig nogen, der ikke er startet endnu. Næste er her Mikkel Ringsted, der stiller sig klar. Har haft en lang skadesperiode. Og er ved at være lidt tilbage nu her. Han har store problemer her på hans starthøjde. 4.45. Sidste forsøg til ham. Han har altså sprunget 4,90 meter. Og her kommer han fint over tredje og sidste runde. Og det var vigtigt for ham at have troler med selvtilliden her. Ellers havde det været et resultat på 0 meter, så fint for ham, at han kommer over her. Næste springer er Aske Valdemar Petersen, der står klar dernede. Og altså her sidste runde på 4.45. Super sprunget her også. Så jeg skal være Valdemar Petersen er også over. Her sidste forsøg også for Nikolaj Gravis på den her højde. Vi fik altså både Mikkel Ringsted og Aske Valdemar Petersen over fra over 4,45 meter. Ja, Nikolaj Gravis i tilløbet. Og det bliver desværre nedrivning igen, og dermed slut for ham for i dag i stangspring. Det blev desværre endelig stationen her fra Nikolaj Gravis. Slutter konkurrencen med
næste højde her i stangspring bliver 4,55 meter. Og har altså fire springere tilbage, plus to, der slet ikke er startet endnu. De fire springere, der er i gang og har haft nogle springer, Oliver Chabert, Jakob Holt Jensen, Mikkel Vibe Ringsted, Aske Valdemar Petersen. Så altså Michael Christiansen og Rasmus Jørgensen, som ikke er startet endnu. Ude på løbebanen er det om cirka 7-8 minutter. Der skal vi have gang i 800 meter indledende. Det er jo sådan, der løbes indledende i dag, og så løbes der finaler i morgen. Indledende går som sagt i gang om lidt her, og så bliver finalen skudt i gang 14.55 i morgen. Og vi streamer også hele dagen i morgen, så det er bare om at komme ind på atletiktv.dk og følge med i morgendagens konkurrencer også. Konkurrencerne starter 12.30 i morgen, så vi er nok lige på lidt før 12.30. Her hvor Jakob Holt Jensen klarer 4.55 i første forsøg. Det er altså ny PR, han har 4.54 noteret, så en PR med en centimeter. Super, super flot sprunget her. Flot sprunget af Jakob, som altså så gør sig klar til næste højde også, når den bliver sat op til 4.65 meter. Oliver Chabert, som kommer over 4.45 og 4.55 over, man behøver nemlig ikke at springe på alle højder, så han venter til 4.65. Vi har lige haft lidt problemer med lidt kamera, så nu er vi tilbage på alle kameraerne og kan vise for lidt flere vinkler her, hvor det netop er Mikkel Ringsted for KJF i stang. Mikkel Ringsted, som startede på på seneste højde på 4.45, som var hans starthøjde, rev ned to gange, inden han kom over i tredje sidste forsøg. Det var også hernede i første forsøg på 4.55 meter. Men altså fuld kameradækning igen. Sådan kan det ske, når der er en stang, der ryger over mod kameraet, så skal vi lige have styr på alle kameraerne. Så nu er vi tilbage fuldt på igen. Der, hvor vi har Aske klar til hans første forsøg på 4.55 meter. Det vil også være en ny PR, hvis han kan komme over her. Han har 4,5 noteret og kun et årsbedst på 4.22, og det har han altså virkelig sprunget meget højere end i dag. Lad os se hans første forsøg på ny PR-højde. Ja, stærkt ny PR til Aske Valdemar Petersen på 4.55. Super stærkt her. Han er altså også for årgang 1998, også en af de helt, helt unge i den her konkurrence. Den aller yngste Mads Lund for Sparta. Årgang 2000. Og jeg kan se, at han er ikke mødt op, så han er der faktisk ikke med i dag. Vi har Oliver Chabert for årgang 1999, så der er altså nogle unge drenge, der springer højt. Og der bliver så småt gjort klar til 800, kan jeg se herude fra kameraets vinkel. De stiller sig klar hen ved startstregen nu til den indledende runde. Der er lige 4 minutter til starten går, men de bliver præsenteret nu her, vil jeg tro. Vi er klar til præsentationen. Nej, det er undskyld, det er det er længdespring, vi skal have gang i præsentationen, men 800 meter løberne løber også klar lige ude foran. Du kan se, I står i den anden rækkefølge, jeg har på min liste, men hvis I bare træder frem, det er altså længdespring, hvor vi har nogle meget, meget spændende personer med her. Her kan vi se længdespringfeltet. 14 mennesker med her. Og nu blev der lige kaldt en op, som så ikke var på startlisten alligevel. Martin Lønnerup.
Og det er jo sådan, at til danske mesterskaber har man afkrydsning, og hvis ikke man krydser af, så kan man ikke komme til at stille til start. Men man kan så også nå med lavbyde. Og så har vi hjemvendt fra USA og deltager i årets danske mesterskab. Han kommer fra Sparta, og han hedder Andreas Trakowski. Og her er Andreas Trakowski, som bliver præsenteret. Andreas, som altså lige nu er bosat i USA. Se, Mads Lund. Og så har vi en springer, som viser, at det handler ikke om størrelsen af bøgen, for at man kan springe rigtig langt. Denne vinter har han passeret de 7 meter flere gange. Han kommer fra Sæby og hedder Kasper Larsen. Og så har vi en forsvarende mester fra 2017. Han har vundet DM-guldet her i deres Bar Nord Arena hele to gange, altså som sagt i fjor og så over i 2015. Kommer fra Sparta og hedder Benjamin Gabrielsen. Ja, hvor Benjamin Gabrielsen træder frem. Benjamin Gabrielsen har altså sprunget 7,56 i år, og har en PR på 7,70 meter. Han vandt også DM sidste år med et resultat på 7,44. Altså forsvarende dansk mest. Esther Østerby fra Sparta, Emil Frende. Og sidst med det mindst fra Esbjerg, Patrick Wolf. Og altså den her længdespringskonkurrence, som skal til at i gang. Om lidt, der vil jeg sige Benjamin Gabrielsen, som er forsvarende mester, en af favoritterne, og så Andreas Trakowski, som blev nævnt, er hjemme for ophold i USA. Han er bosat der lige nu, hvor han blev færdig på college. Og vi skal jo tænke tilbage på hans 2012, hvor han vandt junior VM-sølv, altså U20. Og der, han har sprunget 7,82. Her ser vi ryggene af den første 800 meter indledende heat. Ja, har vi altså lige i midten, har vi Danmarks bedste 800, men løber lige nu Andreas Bugge. Andreas Bugge, som har løbet 1.48.98 torsdag aften i Polen, det er hans årsbedste. Vi skal huske tilbage på, han vandt sølv i Helsinki til udendørs EM. Og har også sidste år, 2017, vandt han indendørs sølv til EM i Belgrade. Så han er altså en, der kan finde ud af mesterskabsløb og er klart den bedste 800 løber, vi har lige nu. Han er stillet op for bagsvær. Fire omgange her på sådan en 800. Alexander Tegnblad Nikolajsen fra Viborg, Andreas Bube fra Bagsvær, Jonathan Munk Adamsen, Københavns IF, Mads Kofod fra Viking Atletik og Rasmus Bøge Gregersen fra Odense. Det er sådan, at på den her 800, der er den første kvalificeret direkte videre til finalen, og derudover skal vi have tre bedste tider. Der er tre hits, så den bedste for hver hit går så direkte videre. Andreas Bude. Sidste år, der vandt til sølv ved Europamesterskaberne indendørs, og han har været ganske altså, Andreas Bude ligger ude i, det ser jo næsten kontrollerende ud, men det er alligevel et solidt tempo for resten af feltet. Så interessant at se, hvordan de får grebet det an her. I anden position er det Rasmus Bøge Gregersen fra Odense. Jonathan Moradamsen i tredje position. To omgange tilbage her. Der er fællesskab her på anden plads af Rasmus Gregersen, så har vi Adamsen fra KF. Her, hvor Andreas Bube går ud på det sidste omgang. Kigger sig lige bagud, han kører videre, så han cruiser lidt derudad. Jonathan og Rasmus kæmper om andenpladsen her. Rasmus Fonse holder andenpladsen her. Jonathan prøver at gå forbi lige bagved. Har han... Jeg tror, de har lavet lidt om på rækkefølgen, så det er faktisk Elias fra Viborg ser det ud til her i anden position. Det var det også. Det var altså Elias fra Viborg, som vi havde med i det her heat. Skal jeg da lov for, unge Alexander Tinglad Nikolajsen, virkelig to gange op og lave sig om...
Det er Alexander fra Viborg. Altså Andreas Bube er fra første hit senest sikkert videre. Og så skal vi jo have tre tider mere for samtlige hit. De tre hurtigste, som ikke er vinderne, skal vi også have videre til finalen i morgen. Altså første hit ud af tre. Bube får noteret 1.57.51, og det er for ham en beskeden tid, kan vi roligt sige. Men altså, det er i morgen, det gælder, når medaljerne skal fordeles. I andet hit skal vi se Christian Clausen. Vi skal se Elias fra Viborg. Og det var ham, jeg kom til lige at blande lidt om med Alexander før. Så har vi Morten fra Sparta, og så har vi Thor og Yusuf fra Amager, begge to. Belønnes for sin flotte afslutning her på 800 meter, en ny personlig rekord med 1.57.81, så må vi jo se, når vi kommer igennem de to øvrige hits, om det rækker til en finaleplads. Og så er det altså lige se tiden anden her. 58.09. Og også personlig rekord til Andreasen. Og 800 meter løberne bliver lige bedt om at lige at lave de sidste stigningsløb, mens vi gør klar til andet hit. Udover Bubbe, så var det jo Nikolajsen, fra, der bliver på anden pladsen med 1.57.81, og Gregersen fra Odense 1.58.09. Og stangspring er højt nok på 4.65. Her fik vi Michael Christiansen i gang og klarer sin starthøjde på 4.65. Vi skal se to skifte fra Amager. 800 meter anden hit skal til at gå i gang her. I gang. Og her er et meget langsomt heat. Det handler jo som sagt om at vinde for at gå direkte videre til finalen, men hvis det bliver alt for langsomt, så er det kun vinderen, der går direkte videre. Altså her lidt taktik. Det er et meget beskeden tempo, vi har fat i her. Altså Morten Bak fra Sparta, Josef Alin fra Amager, Elias Schifris fra Viborg, Thor Skifte fra Amager og Christian Clausen fra Sparta. Christian Clausen er umiddelbart en af dem, der godt kan være med i kampen om medaljer i morgen, hvis han går videre i dag. Han er en rigtig, rigtig god afslutter. Men nu kommer der lidt tempo på her. Ja, så Morten, da du er gået frem i front, Morten Bak, årgang 2000, så også en af de helt unge drenge. To omgange, 2000! To omgange igen her. Morten synes altså, at tempoet gik for langsomt til Sarler, vil gerne have presset tempoet op. Der er virkelig god kamp om det her, de ligger fire meget tæt sammen. Christian Clausen ligger sig i anden position. Lige efter Elias, Viborg-løberen, her hvor de går ud på sidste omgang. Lad os se.
Det ser ud til at være en halv langsom tid, så det er nok kun den bedste for det her heat, der går videre. Her kører Christian Clausen forbi. Kører forbi Elias her. Det ser ud til, at vi skal have Christian Clausen videre sammen med Andreas Bue. Er de sikre? Og tid på 2.06.59 uofficielt. Det betyder nok også, at vi ikke får nogen andre videre med for det her heat, fordi det første heat gik en del hurtigere. Så det kan vi vist godt allerede nu, fordi det bliver svært at komme videre. Så fortsat så er det altså Bube og Christian Clausen, og så har vi altså fortsat unge Alexander Tindblad med på sin tid. Mens vi lige har været i gang med 800, har vi også fået Oliver Chabert over 4.65. Lige nu er vi i anden runde på 4.65. Her hvor Mikkel Ringsted står klar i stangspring til hans andet forsøg, men det er så sidste forsøg, fordi han har gemt, han rev en gang ned på 4.55, så betyder, at han kun har to forsøg på 4.55, fordi han valgte at slå resten af sin forsøg over. Så sidste forsøg her for Mikkel Ringsted på 4 meter og 65. Vi har nummer 157, Christian Abel Larsen, som desværre en nedrivning der, og dermed færdig i denne konkurrence. Næste her i stangspring er Aske Valdemar Petersen. Aske Valdemar Petersen, som allerede har slået personlig rekord i dag med 4,55 m. Så jeg vil sige, vi må se, William T. Vantes, som går ud til at tage en direkte adgang, og så er det altså klokt, og de andre løbere får sat tempo på. Sidste heat på 800 meter. Det bliver Christian Abild Larsen, Jakob Kvist Jensen, Peder C. Mølbak og William T. Vantes, der skal i gang. Her vil favoritten være William Devanché til at gå videre. Her blev den skudt i gang. Og nu i den udvendighed, så ser vi Christian Clausen slå røv. Christian Larsen går i front. Han er altid god for en godt udlæg og en vild på dag. Og for de her løbere, nu kender de jo tiderne på de andre, dem der har været før, så de ved ikke, hvad der skal til for at gå videre. Stadig har vi den førende jo direkte med. Han er efterfulgt af William Devantier fra Sparta, og så er de jo fremad og midten på de efterfølgende pladser. Men altså fortsat, Christian Larsen, 1900 i front foran William Devantier. Christian Abild Larsen er ham, der vi har i front, efterfulgt af William Devantier. Ja, de to, der har slået et hul ned til de næste. Hvor det blandt andet er Jakob Jensen for Aarhus Fremad Atletik på en tredje plads. Ja, se her engang. De nærmer sig at gå ind i tredje sidste sving. Vi skal ud på en omgang mere, når de når over til målstregen. Stadig Christian Abild Larsen i front. William Devantier ligger lige efter. Tiderne går lidt hurtigere her end det foregående hit. Lad os se en gang. Så kommer William Devantier op og overhaler her. Det ser ud til, at han har god kontrol over det. Så jeg tror godt, jeg tør at sige, at vi også får William Devantier direkte videre, så må vi se på tiderne efterfølgende. Om Christian Abild Larsen kan være hurtig nok på sin tid til at gå videre. Det kunne det godt være.
tror jeg godt, det kunne være. Den, de tre tider lige nu inden det sidste heat hedder 1.57.81, 1.58.09 og 1.59.80. Så det er lige deromkring, at vi også får Christian Abbey Larsen ind. Så må vi se, om han går videre til finalen, som bliver løbet i morgen. Bliver løbet i morgen kl. 14.55. Og i mændenes slægtskonkurrence, der er vi gået ind i anden runde, og det er altså Benjamin Gabelsen fra Sparta, der har lagt sig i front. Han fik noteret 7-16 i sit første forsøg. Og så er det Sebastian Petersen, der ligger på anden plads med 7-13. Og med 800 overstået, vi skal nok lige få fuld op på, hvem der præcis går i finalen. Men med den overstået er vi her tilbage til stang. Her er det Aske Valdemar Petersen på 4 meter og 65. Kasper Larsen. Start desværre ikke her. Det var tredje og sidste forsøg på 4 meter 65. Christian Larsen løber ind i 1.57. Jamen det vendte til for tiden 1.56.45 og 1.57.41. Lad os se, om det bliver nok til at gå videre til en finale. Det ser sådan ud umiddelbart. Længdespring er også i gang. Der hvor det ser ud til at være Benjamin Gabrielsen, der stiller sig klar over i højre side af skærmen. Vi skal nok komme meget mere ned til længdespring også og følge den konkurrence. I hvert fald lidt godkendt her til Benjamin Gabrielsen. Næste højde i stang bliver 4,75 m. Vi har lige nu lidt problemer med resultaterne igen. Desværre er den lige gået ned siden igen, så der går lige lidt før vi kommer med nogle resultater for længdespring også. Og så har vi fået tiderne opsvedet på tavlen. Det bliver altså finaleadgang for direkte kvalificerede. William Devantier, Andreas Bue og Christian Clausen, og så er det Christian Larsen, der kommer videre på tid. Det gør også unge Nikolajsen fra Hvidegård, og så får vi Reersen fra Odense. Og så er det så Sebastian Petersen, der beder om publikums. Herover i længdespring. Sebastian Pedersen, som lige har sprunget, har sprunget 7,30 m, som PR har sprunget det i år. Her ser han meget tilfreds ud. 7,47 m, altså ny personlig rekord her. Rigtig flot af Sebastian Pedersen. Det kan jeg lige høre, han ligger sig i spidsen. Pedersen, og der er virkelig noget, der skal svares igen på her af de førende. Her hvor vi er tilbage i stangspring. Højden er 4,75. Og den bliver klaret i et stil her. Og det er selvfølgelig Michael Christiansen fra Aarhus 1900. Har en rekord så god som 4,90 m. Stadig et stykke op til den. Og så nærmer vi os tidspunktet for de næste finaler på løbebanen. Og det er mændenes 200 meter. Og det skulle være således, at vi starter med en B-finale. Og Ivor Chabert stiller sig også klar hernede på stangspringsbanen. Og jeg beklager lidt med resultaterne lige nu. Jeg har desværre ikke noget resultater lige nu, så det er lidt svært at følge med i, hvem der ligger hvor. Men stangspring er i hvert fald på 4,75 m.
Oliver Chabert her. Tillykke. Her er startstregen til B-finalen. Tager den på vej op, desværre. Ser ellers fint ud til at være nok højde på. Det næste ude på løbbanen er om 3 minutters tid. Det er 200 meter for herrerne, der bliver først løbet en B-finale, hvorefter vi skal se A-finalen. Kvindernes højdespring skal også til at i gang, så vi har mange ting i gang lige nu. De har altså tre spring i gang. Længdespring, stangspring og højdespring. Og med det samme også B-finalen på 200 meter lige om lidt. Her hvor vi netop har kvindernes højdespring i præsentation. 5 springere, Sandra Bøl fra Sparta, Tina Bischoff-Gelin fra Holte, Martina Kræser fra Aarhus 1900, Rikke Andersen fra Sparta og Mathilde Di Kema Jensen fra Aarhus 1900. Vi har årsbedste imellem 1,63 og 1,74, og vi har PR imellem 1,64 og 1,81. Det kan godt ende med at blive en meget spændende konkurrence. Her hvor vi lige fik Oliver Chabert over. 4,75 meter. Det er altså nyt årsbedste. Han er 74 for i år, så er årsbedste med 5 cm. Næst højt bliver sat op på PR for ham, i det han har 84 stående. Nu gør vi så småt klar til 200 meter B-finalen. Som vi lige kan høre stævningsspeakeren siger, så Andreas Trakowski vandt med lavbu. Det er jo fordi, han er i gang med længdespring-finalen samtidig lige nu. Så Kasper Olsen i bane 2. Kutju Musa i bane 3. Og så har vi på bane 4. Han er blot 18 år. Og han har... Så bliver det spændende at se her på bane 4. Det er netop Emil Maderkær, som var i bedste tid i indledende. Han kommer så med her fra Skive AM, og han hedder Emil Maderkær. Og som der bliver nævnt, så er han jo hjemmebane, så det er hjemmebane-favoritten. Overlader her ordet til starter. Og løbet er i gang her. En omgang rundt. Fuld hug. Ser her rigtig godt udlæg for Emil Mad og Kær. Og Kutju Musa med lige indenom. Det er et tæt løb her. Og se, når de kommer ud på langsiden her. Emil er stadig en lille smule i front. Og Emil tager den der. Og laver den berømte Mo Farah hen over målstregen. 21.76 uofficiel tid. Og det vil være endnu en ny personlig rekord til ham.
21.76 som uofficielt. Lad os se, om hvad vi får officielt tid her om lidt. ...21.74 bliver den officielle tid. Kodjo Musa 21.98 og Kasper Olsen 22.52. Og også en ny personlig rekord, det er det til Kodjo Musa. Det er altså også en ny rekord til Kodjo, som vi kan høre. 21. Her får vi resultaterne på tavlen. Fantastisk af Emil Madder Kær. Emil Madder Kær har en... blev jo nummer 4 på 200 meter også til Nordenkampen. Det var sådan, han faktisk var fodboldspiller. Tog så på efterskole og mistede interessen, og så skulle han lige i gang igen, og så blev det atletik, og det kan vi være glade for nu, for det er en hurtig løber, vi har fået her. Det var altså i finalen her. Næste på løbbanerne bliver kvindernes finale. Hvor der også er lagt op til en spændende duel. Her hvor vi ser Rasmus Jørgensen i billedet. Højden er nu 4,85. Vi også lige havde Benjamin Gabrielsen i baggrunden nede i længde. Der er meget i gang lige nu her, men Rasmus gør sig altså klar. Og flot start her, Rasmus. 4,85. Og vi har altså også fået Michael Christiansen over højden 4,85. Oliver Chabert er den næste, der skal springe på den. Det er de tre, der er tilbage i konkurrencen. Altså Michael Christiansen, Aarhus 1900, Rasmus Jørgensen, Sparta og Oliver Schiver også fra Sparta. Vi er i gang med lige her i denne time, altså senest 200 meter, selvfølgelig der løfter taget lidt her på hjemmebane i Lad os se, om Oliver Schiver skal gøre de to andre selskaber komme over i første forsøg. Det er altså ny PR-højde. Hvis han kommer over her, det vil PR med 5 cm. Ja, ny rekord over i første forsøg. Stærkt er Oliver Chabert her. Nede i længdespring så vi tidligere et forsøg fra Sebastian Pedersen på 7.47. Det er stadig ham, der fører. Benjamin Gabrielsen ligger nummer 2 med 7.16. Og Kasper Larsen fra Silkeborg 7.11 og ligger her med nummer 3. Her er den førende Sebastian Pedersen. Altså førende på 7.47 og ny personlig rekord fra anden runde til Sebastian Pedersen. Næste højde her bliver 4,95 m i stangspring. Og det er her Michael Christiansen, der stiller sig klar. Hvis han kan komme over den her, vil det være en ny personlig rekord. Står noteret på 4,90 m som PR. Som sagt, første runde. Vi har tre springere tilbage. Alle sammen kommet over 85 i første forsøg. Her hvor Michael Christiansen
river ned i første forsøg, desværre. Hans første nedrivning i dag. Men altså, Mikael Christiansen, som vi lige har set her, Rasmus Wagner Jørgensen, som er storfavoritten, og også vandt sidste år. Det er, og så Oliver Chavert, det er de tre, der er tilbage. Så det er mellem de tre, vi der skal fordeles. Nu her, hvor vi skal have en ny stang i brug, det kan være den første at knække. Det kan godt se sådan ud. Her, hvor vi har Rasmus Jørgensen i billedet. Ud for billedet er vi i gang med at få sat den nye overlægger op på plads. Op på de 4,95. Det ser ud til, at der er ret stille over i længdespring. Det er nok, fordi de har været igennem de første tre runder og er i gang med at omsige det. Men det foregår lige nu ude for billedet. Rasmus Feinold gør sig klar til sit første forsøg på 4,95. Her er Rasmus Feinold. Første forsøg 4,95. Solidt over. Han har altså også sprunget 5,40 i år og 5,65 som personlig rekord. Så fortsat fin stil her fra Rasmus Jørgensen, ganske lidt over. Så 4,95 er ingen sag for ham. I har også fået sat højdespring i gang derover. Den højden er lige på 1,61. Her hvor Oliver Chabert gør sig klar til sit første forsøg på 4,95. Så er det Kasper Larsen fra Sæby, der har sat ny personrekord med 7,11, der har bragt sig op på bronzepladsen. Og så Trakowski. Han kommer på 7,04, det er altså på fjerde. Her er Oliver Chabert. Første forsøg. 7 meter, som jeg også snakker om. Det er rigtig spændende afslutning. Og nu går vi sangen desværre. Men altså første runde. Så både Michael Christiansen og Oliver Chabert nu med en nedrivning hver på den her højde. 4,95. Ja. Højdespring er blevet sat op til 1,64 nu, så vidt jeg lige kan se, og første runde derover går snart i gang på 1,64. Vi har kvindernes 200 meter finale i gang om ikke særlig længe. Men vi har startet her om 4 minutters tid cirka. Sit andet forsøg. Så både længdespring, 200 meter stangspring og højdespring i gang. Vi har fortsat tre springer i konkurrencen, som skal have bevægt medaljerne. Vi er Oliver Chabert, der ligger på en tredje plads. Vi har Michael Christiansen, der ligger på anden pladsen. Så er det Rasmus
spring helt op over halvtaget til, inden vi slutter konkurrencen. Hvor Michael Christiansen gør sig klar til sin anden runde på 4.95. Lad os se en gang. Til løbet her får sat stangen i. Kommer over i anden runde her, 4.95. Nye PR. Personlig rekord til Michael Christiansen med 5 cm. 4.95, så det er en ny personlig rekord til at tage. Michael, så det er målet, i hvert fald indfriet. Så flot er Michael Christiansen med ny personlig rekord. Præsterer, når det gælder. Og Livor Chabert stiller sig nu klar til sit andet forsøg. I højdespring 18 på 1,64 kan jeg lige se ude for billedet. Og Sander Bølle har lige lavet en nedrivning på første forsøg. Og Tina Bischoff kan lige komme over i første forsøg. Og det var Chabert ude for kameraet i baggrunden her. Der går ned for anden gang på 4,95 nu her, hvor 200 meter finalen skal til i gang. Favorit til sejren. Altså Ida Karstoft fra Sparta. Vi er klar til at søge på 2017. Hun havde sin første løbkonkurrence 14. januar 2017. Før det var hun fodboldspiller. Og på landsholdet der, så er hun i DM-finale på 200 meter. Så har vi boldbane 1 her, Ida Torskov. Lille Torsgaard, som vandt sølv udendørs VM i 2017. Vandt to Nathalie Richter Mikkelsen fra TU20 EM i Grosseto i sommer. Emilie Pedersen fra Silkeborg vandt og vundet DMU-medaljer indendørs i 2017 på samme distance. Vejen førte hende til Brøndby. Og der blev hun opdaget som en af de helt store løbetalenter i Danmark. Siden har Michael Jørgensen taget sig kærligt af hende i Sparta. Og i sidste weekend, der lå på tredje hurtigste tid nogensinde i Danmark her på 200 meter. Som vi lige kan høre med stævnespilleren her. Ida Karstoff her, tidligere bundespiller, og nu spiller op for Sparta i DM 200-finalen. Favorit til at vinde her bliver spændende. Vi giver ordet til starteren. Og hermed blev 200 meter skudt i gang. Ida Karstoff er altså favorit, men Emilie Pedersen følger godt med her fra Silkeborg. Her i sidste sving, Ida Karstoff er altså i front. Og ser ud til at vinde den suverænt. Forløbig tid stopper på 24.54. Her hvor Oliver Chabert ude for billedet gør sig klar til sidste forsøg i stangspring. Det er 4.95 meter. Dermed bliver Oliver Chabert, altså bronzemedaljevinder her. Vi kan også lige tage Ida Karstoff, altså 24.52 på 200 meter. Emilie Pedersen nummer 2, 25.74. Nathalie Richter Mikkelsen, Aalborg 25.83 og vinder bronzemedalje.
Olivia Thorsgaard. Kun 500 del efter bronzemedaljen 25-88. Thorsgaard, hvis vi har Stamspringer har vi to tilbage, efter Oliver Chabert altså røget ned og ligger, eller vinder bronzemedaljen. Her i billedet kan vi også se Michael Christiansen nede bagved gør sig klar til næste højt. Har altså lige sat PR, skal nu forsøge sig på 5.05. Så kalder vi ud til endnu en medaljeoverrækkelse. Det er mændenes 200 meter. Og vi vil gerne se Emil Madekær, Kodjo Musa og Kasper Olsen ved medaljeskammeret. Vi nærmer os så småt et ende på første dagen. Vi har højdespring for kvinder i gang. Vi skal nok forsøge at komme over til det lige om lidt. Så har vi længdespring finalen for mænd stadig i gang. Og stangspring, som vi følger lige her med Michael Jørgensen som næste springer. Undskyld, Michael Christiansen. Jeg ser Michael Christiansen. Tæt på endnu en ny PR. Han er altså oppe på 5.05 højden lige nu. Og det var kun første forsøg på den her. Og imens så er højden i stangspringen nu nået op på... Over i længde til højre i billedet kan vi se Andreas Rakowski stille sig klar. Som tidligere nævnt, jeg er hjemme lige nu bosat i USA. Så lige hjemme på visit til DM. Mens i stangspring gør Rasmus Vejnold Jørgensen så klar til sit første forsøg på 5.05. Andreas Trikovski der vil gerne have hele halen med sig. I en god rytme, så han får lov til at fokusere på sit spring. Så Andreas Trikovski stiller sig klar på tilløbsbanen. Vi kan se det over til højre i billedet lige nu. Han tager tilløbet her. Der er rigtig god fart på. Der har stadig lidt udfordringer med resultatlisterne, så jeg kan desværre ikke lige få opdateret resultatlisterne lige nu. Så jeg ved faktisk ikke helt, hvor langt de har sprunget lige nu i længdespring. 6 meter 88 til Andreas Tarkovski i det seneste spring, han havde. Og i højdespring er det på 1.67. Sandra Bølle er klar til sit andet forsøg. Og så er det Kasper Larsen fra Sabø, der ved over publikums opbakning. Han har sat nationrekorden med 7.11. Men jeg er sikker på, at publikum kan nu endnu længere med publikums opbakning. Vi har, jeg kan høre min øresnegl, at Emil Madder Kjær her for Skive er klar til et interview. Altså vinderen af 200 meteren. Og vi skal høre, hvad han siger til denne sejr. Det bliver spændende. Og står her med Emil Madder Kjær. Emil, du er 18 år gammel, og du sikrer dig dit første danske mesterskab her på hjemmebane. Hvor nervøs var du før starten? Ja, jeg var meget nervøs, men jeg synes faktisk, det var værre inden de indledende hit. Jeg fik et eller andet, som gjorde, at jeg ikke var specielt nervøs op til finalen. I de indledende hit var du tæt på at snuble i starten, men hvordan bedømmer du dit finaleløb? Ja, det er rigtigt. Jeg mistede lige et skridt. Jeg tror, det var mit andet skridt eller sådan noget, men finalen, det var et perfekt løb næsten. Jeg kom godt fra start, og jeg rådnede ikke til sidst, som man siger. Og du satte personrekord i sidste weekend, var lidt skuffet over, ikke, og slog den personrekord. Det lykkedes så i dag med 21.74 til sommeren, noget der hedder VMU20. Føler du, du er kommet tættere på det nu? Jeg synes bestemt, det ser realistisk ud nu, men
vi må se, hvordan jeg gør det næste weekend. Og så i morgen er der 60 meter. Du er tilmeldt. Hvordan har benene det, tror du? Det er svært at sige nu. Jeg skal hjem og slappe af og have en ordentlig spise, og så må vi se, hvordan mine ben har det i morgen. Og hvis benene har det godt, hvad er målet i finalen? Eller bare komme finalen? Ja, i hvert fald en finaleplads. Men også gerne inden for top 5. Det kunne være fremragende. Tak skal du have. Lød det altså for Emil Madder Kær, som skal hjem og slappe af, så han er klar til 60 meter i morgen. Vi er tilbage i stang. Michael Christiansen. Forsøg på 5.05. Svært mislykkedes forsøg her. Rasmus Weinhold Jørgensen stiller sig klar til sit første forsøg på 5.05. Så er vi klar til medaljeoverrækkelse på mændenes 200 meter. Og vores fungerende borgmester, Peter Christensen, han er vendt tilbage til arenaen. Han havde hørt, at der skulle måske se, hvor stor tal det er i arenaen sidst på eftermiddagen. Og det gjorde det. Rasmus Weinhold Jørgensen springer herude for billedet, så kommer sikkert over 5.05. Super sprunget der. Så er spørgsmålet, om det ikke var guldmedaljen, der kom i hus her. Vi må lige se Michael Christiansen, om han kan gøre det godt. Imens har vi premierrækkelsen på 200 meter. Kasper Husen, bronze. Kutjo Musa vinder sølvmedaljen. Og så nummer 1. Emil Madder Kjær. Ny dansk mester. Medaljen overragt af overmesteren. Stort tillykke til hjemmebanefavoritten Emil Madder Kjær. Altså efter den her præmierrække, så skal hjem og slappe af, så han er klar til 60 meter i morgen. Ja, sådan at mændene har 60 meter indledende fra 12.45 af. Så hvis man skal se ham igen i morgen, så er det fra 12.45. Som herude lyder på den stolte springtradition, der har været i den sige gennem overrækkelse. Her i længdespring. Det er Mads Lund, der springer her. Ser ud til at være et overtrådt forsøg. Og herovre i højdespring, vi lige se en komme over uden for billedet. Den er oppe på 71. Som jeg lige kunne høre, var 3 kommet over 71. Men vi er netop på vej over med et kamera til højdespring, så vi kan følge med i den afgørende slutning på højdespringskonkurrencen. Og se, hvem der får medaljerne i den her DM i højdespring for kvinder. Højden bliver lige nu sat op på 1.73. Her hvor vi er tilbage i længdespring. Det er Emil Frane her. Svært et mislykket forsøg. Michael Christiansen gør sig klar til sit andet forsøg. Som I kan se, så er der meget i gang her samtidig. Det var Rikke Andersen over i højdespring, der rev ned på sit første forsøg på 1.73. Uff.
ude for billedet, der havde vi meget, meget tæt på, Michael Christiansen kommer over i stangspring i sit andet forsøg. Han har et enkelt tilbage, men han var meget tæt på. Det var kun snittet stang, eller overliggeren her. Så højden op på 5.05 her i stangspring. I højdespring er den op på 1.73. Og i længdespring har vi her Andreas Rykowski stille så klar. Et forsøg lige omkring eller lige over 7 meter. Som sagt, hvis der er kommet nye seere til, så har vi lige lidt bøvl med resultatlisterne, og vi kan desværre ikke få opdateret siderne, så vi ved ikke helt, hvad springene har været i længdespring lige nu. Så har vi Tina Bischoff i første. Men her er Andreas Sarkovski 6.91 i femte runde i hvert fald. Og en hårfin nedrivning. Her hvor Tina Bischoff Kalin fra Holte var meget tæt på og kom over i en 73, hvilket også er en tangering af sin egen personlige rekord. Jeg stiller Rikke Andersen så klar på samme højde, 1.73. Rikke Andersen har 1.81 som personlig rekord, men har sprunget 1.63 i år, så er altså allerede langt over årets bedste. En nedrivning her på 1.73, og vi er i anden runde på denne højde. Vi er ude at få lidt detaljer på plads hos træner Martin Sesvig, så man kan komme over i tredje og sidste runde. Her hvor vi har Tina Bischoff Gali på fra Holte. Stadig i anden runde på 1.73. Hvilket er lige hendes rekord. Nedrivning her i højdespring. Vi er tilbage til længdespring. Benjamin Gabrielsen ser ud til at være et langt spring her. Rimelig langt her. Eller omkring de 47-7,5. Benjamin Gabrielsen har sprunget så godt som 77. Og i år har han sprunget 7,56. For lige se her, når de vender tavlen. 7,23 for Benjamin Gabrielsen noteret i femte runde. Der hvor vi også ser Michael Christiansen gøre sig klar til sit sidste forsøg på 5.05. Lad os se en gang her. Udmærket forsøg her. Men vi har altså en sølvmedalje. Flot sølvmedalje og ny PR til Michael Christiansen med et resultat på 4.95. Det betyder jo så også Rasmus Reinhold Jørgensen dermed er ny dansk mester. Enten kan han vælge at springe videre, og så bestemmer han selv, hvad højden er. Han kan også vælge at stoppe, hvis det er det, han har lyst til, men det kunne godt se, som om han lige sagde, at den skulle sættes op på noget højere. Vi er tilbage i længdespring. Sebastian Pedersen her er så klar. Sprang, hvis jeg lige husker rigtigt, 7.47 tidligere. Hvilket er en ny personlig rekord for ham, og ført på det tidspunkt. Konkurrencen. Igen et langt, men... Ude for billedet har vi Tina Bischoff på sidste forsøg på 1.73. Til Sebastian Frandsen. Her er vi over hos Tina i sidste forsøg her. Og klar den. Der var da god mellemrum der. Ny tangering. Og jeg synes, at der var god luft der til en højde mere. Stærkt at holde atleten her. 1.73 er forsat for nyligt netop ved Norden-kampen. Så helt ny personlig rekord her, hvor det er Asger Østerby for Greve i længdespring. Forsøg lige omkring de 6 meter. Har noteret 6.35 som PR og 6.28 som årsbedste.
i stangspring. Der er det så Rasmus, der nu har sit første forsøg her på de 5 meter og 5 meter. Her hvor vi har Rasmus Weinold i stangspring, kommer over i første forsøg, den er sat op på 5-5. Vi har ved i dag, nu når han er sidste alene i konkurrencen, så bestemmer han altså selv, hvor højt højden skal være. Over i højdespring er højden lige blevet sat op til 1,76. E76 begynder at blive en stor udfordring for de tilbageværende her, hvor det er Rikke Andersen, der gør sig klar. Altså en PR så god som 1,81. DM blev vundet sidste år på 1,70, så de er et pænt stykke over det i år. Så højere niveau end sidste år her. Her er Rikke Andersens første forsøg på 1,76. Arena er godt ud på 1,78% af Sander V. Christensen. Meget tæt på her. Desværre en nedløbning her til Rikke i sit første forsøg. Og så er vi klar med pigerne her i 200 meter til medaljeoverrækkelse. Ja, kom nu, Mathilde. Og det er fortsat byens fungerende borgmester, Peter Christensen, der overrækker medaljer. Bronzemedaljen, den bliver vundet af Nathalie Ritter-Vindelsen fra Aalborg. Og herovre i højdespring, vi er som sagt så højt som 1,76. Og sydmedaljen, ja. Skal vi have sendt til Silborg. Ja, var det Mathilde Dikema Jensen, der lige får en nedgørelse her i første runde. Jeg har lige fået nogle resultater op at køre her i længdespring. Det er stadig Sebastian Pedersen, der fører på 7,47, som han satte i 18. Kasper Larsen ligger nummer 2, 7,28. Benjamin Gabrielsen, altså den forsvarende mester, ligger nummer 3, 7,23. Andreas Trikovski, 7,04. Det er de fire forreste. Her hvor vi netop har Mads Lund stående klar. Og vi er tilbage i højde, vi hopper lidt rundt, der er meget i gang. Tina er i gang. Tina Bischoff-Gelin for Holte, som lige får en nedrivning her. Tilbage til længde, hvor vi har Mads Lund i gang. Ret langt. Desværre overtrådt for Mads Lund, for det så ellers rigtig langt ud. Ude for billedet havde vi Rasmus Weinold Jørgensen på første forsøg. Kikser lidt der, men har stadig to forsøg igen. Her var vi tilbage i højdespring. Og meget, meget tæt på, at Rikke Andersen kom over. Hej. Højdespring. Alle springer med ud her i første runde på 76. Næste her i længde er Emil Franne. Emil Franne gør sig klar til tilløbet her. Vi er ude i 6. runde. Han ligger pt. nummer 6. Han ligger nummer 6 med et forsøg på 6,63. Godt, hvad en lille forbedring her. Ja, hvor vi er tilbage i højde. Der er fuld fart på de sidste finaler her for i dag, hvor Mathilde Jensen rev ned igen over i højdespringen. Runde her på 1,76. Og det er Tina Bischoff, der gør klar. På forløbende fjerdeplads med 7 meter og 4. Jeg ser anden forsøg her for Tina. Så det kræver altså yderligere forbedring for at komme ind i medaljerækken. Hvis ikke hun rører madrassen, gav hun stadig noget tilbage. Ja, hvor vi er tilbage i længdespring. Andreas Trikovski stiller sig klar. Det er altså 6. og sidste forsøg. Han har 7,04 som bedste notering. Kunne godt være en lille forbedring her.
Ja, spændende. Han ligger lige ude for præmieskammen lige nu. Han skal altså op over de 7,23 for at sprinte ind i medaljekampen. Her til 7,11 og dermed slutter Tarkovski. 7,11 til Andreas Tarkovski og slutter dermed nummer 4 i længdespringskonkurrencen. Næste springer, han er fra Sæben, det er Kasper Larsen. Så er det Kasper Larsen. Kasper Larsen fra Sæby her. Ligger toer i konkurrencen. Skal også lige have hele halen med sig som god opbakning. Har altså allerede slået en stor PR i dag, men lad os se her i sidste runde. Det er et langt forsøg. Sprang 7,28 i femte runde. Det er altså en PR med 20 cm. Desværre nedrivning herovre med Rasmus V. Jørgensen. Han har i tredje og sidste forsøg her på de 5,25 og i højt spring. Der er vi i sidste runde her på de 1,76. Vi kan se Mathilde over til højre for Aarhus 900 gør sig klar i højdespring. Får hende i billedet her. Tredje og sidste forsøg på 1,76. Der var desværre ikke mere tilbage fra Mathilde. Mathilde Dekkerberg slutter altså konkurrencen med 1,73. Ja, hvor vi har Benjamin Gabrielsen nede bag skiltet. Så er det altså Tina Bischoff, der afgør det hele her i sidste spil. Kommer hun over 1,76, så har hun mesterskabet. Og ikke så bliver det... Vi har også ude for billedet Tina i gang med sit sidste forsøg på 1,76. Står klar på tilløbsbanen her, hvor vi ser Benjamin Gabrielsen. Ser ikke ud til at være en forbedring lige over 7 meter. Lige der omkring. Og rødt flag til Benjamin. Og det bliver også rødt flag. Slutter han konkurrencen på tredjepladsen. Lad os se over i højde med Tina Gelin på sidste forsøg. Kommer her. 1,76. Ikke. Svært. Ikke. Og desværre en nedrivning her til Tina Bischoff, og det betyder altså, at det er Mathilde Dihmer Jensen fra Aarhus 900, der løber med guldet her i højt spring foran. Og altså tre springere, som alle klar i 1,73. Mathilde Dihmer Jensen klarer den i første forsøg, og derfor bliver hun en dansk mester. Rikke Andersen klarer den i tredje sidste forsøg, men har færre nedrivninger end Tina Bischoff på de tidligere højde. Så altså Rikke Andersen sølv og Tina Bischoff nummer 3 og får bronzemedaljen ved det DM. Vi er tilbage i længdespring. Sebastian Pedersen. Sidste forsøg. Ny dansk mester er han, så nu kan han springe frit. Har allerede slået sin PR med 17 cm, så lad os se her. Sidste forsøg. Dagens sidste resultat. Dagens sidste resultat kan jeg selvfølgelig kun sige, fordi Rasmus Jørgensen desværre er ned for tredje gang på 5,25 uden for billedet. Så Rasmus Jørgensen er altså ny dansk mester i sangspring. Sebastian Pedersen, ny dansk mester i længdespring. Sebastian Pedersen. Det betyder, at vi fik sluttet alle konkurrencerne herinde for et enkelt minut. Og det betyder som sagt, at stævne afviklingen er slut. Vi skal er også i gang med at slutte af, for det var de sidste resultater for i dag. Det er sådan, at i morgen der starter 60 meter indledende for kvinder 12.30. Og vi er selvfølgelig klar til at streame igen i morgen. Og fører jeg igennem dag nummer 2, der har nogle spændende konkurrencer i møde. 60 meter både indledende og finale for både kvinder og mænd. Vi har en 60-spring-finale for mænd. Stangspring-finale for kvinder. Så har vi 60-spring-finale for kvinder. Højdespringsfinale for mænd. Og ude på løbebanerne har vi selvfølgelig 800 meter finale for både mænd og kvinder. Det samme med 400 meter. Begge, både herrer og kvinder, finale. 3000 meter for både mænd og kvinder finaler. Og så slutter vi det hele af med 4x200 meter stafet. Men altså, vi har første øvelse 12.30 i morgen, så vi går på lige et par minutter før 12.30. Så vi er klar til at vise alle tingene i morgen igen. I dag har det været Mikkel Hansen bag mikrofon, og det vil det være igen i morgen. Og
som sagt danske mesterskaber for seniorer, og vi er ved at lukke af for første dag. Hvis I har nogle kommentarer eller noget feedback eller nogle spørgsmål, så skriv endelig til os på Atletik TV på vores Facebook-side. Og ellers så gør vi klar til at lukke ned for i dag. Det kan godt være, jeg siger noget. Og tak for i dag, og vi håber, I ser med igen i morgen. Så har Jeppe lavet indslag fra